Hvad så, Bergamon Danmark? Er vi live? Jeg tror sgu, vi er live. Jeg har lige min buddy Joachim med på linjen for at teste, om det hele virker. Det tror jeg, det gør. Kigger lige her. Ja. Lige nu der ser jeg bare spillelokalet oppefra. Ups. Og vi venter på, at Sten skal spille den store finale på Kypern 2019. Det er verdens største backgammon-turnering i forhold til antal spillere. Jeg tror, der er sådan noget 500 deltagere til den turnering eller sådan noget lignende. Og nu går vi til Pelle Stenberg mod Inja Myhr. Wow, Inja Myhr er i intermediate-finalen. Sejt. Men jeg troede faktisk, at det var Sten Grønbæks kamp, altså main-finalen, der skulle til at blive streamet. Ved du noget der, Joachim? Du ved ikke noget om det, vel? Nej. Men jeg kan godt sige, at der er lige lidt delay på for mig her, men jeg kan godt sige, at Pelle mod Inge her. Ja, jeg tror nok, at det er den store finale, der bliver streamet. Men det kan være de første, der er fat på det, når den går i gang. Ja, jeg prøver lige at skrive ud i chatten her. Hvis der er nogen af jer i chatten, der ved, hvad der foregår, så må I godt lige skrive i chatten. Okay. Jamen, vi venter. Jeg prøver lige at skrive til nogle af dem, der sidder nede ved turneringen, for at høre, hvad der foregår. Jeg tror nok, at der kommer XG-feed på streamingen også. Det har jeg hørt fra Marte Fæ her. Jeg prøver lige at skrive igen her. Sender lidt forskellige beskeder rundt. Måske skal den her kamp færdigspilles, før at main-finalen kan gå i gang. Altså hvis den står 9-9, jeg håber, den står 9-9, og vi lige får lov til at se Inja spille intermediate finale her. Det sidste afgørende parti. Det kunne da være meget sjovt. Ah, jeg kan se, Michael Vejle starter en live video. Og der står Sten Grønbæk. Okay, jeg sidder her med min telefon i hånden, og ser Sten Grønbæk, han står og hyggesnakker med en eller anden. Er der præmieoverrækkelse? Det ligner, der er noget præmieoverrækkelse. Jeg tror, der foregår noget præmieoverrækkelse dernede nu her. Eller også er det... Prøv lige, ven. Jeg har en idé. Jeg har en idé, venner. Så fedt. Find streamen frem, og hælder du ind til
Jeg prøver at finde Michael Vejle. Han laver Facebook Live video. Nå, nu har han lige slut. Nu har han lige sluttet sin video. Okay, men Michael Vejle, han siger, at han kommer til at sidde inde i rummet sammen med Sten. Og de skal til at gå i gang nu her. Okay, så jeg tror, vi er så småt er ved at være i gang. Så der bliver skrevet lidt her på Facebook. Jeg har lige læst jeres kommentarer, venner. Fugle skriver, at det var ærgerligt vigtigt, at fik intermediate-finalen med. Men jeg tror, så skriver han selv også efterfølgende, at Inge spiller først kl. 14. Okay. Som jo så må være om en time, tænker jeg. Ja, så jeg tror nok, at ifølge Sten Grønbæks, undskyld, Michael Vejles Facebook Live video, så skal finalen til at gå i gang nu her. Så, ja, og Lars Henrik skriver, nemlig Vejle sidder som wingman, de går i gang om lidt. Okay, fedt. Jamen, så må vi jo gøre os klar. Det er frem med kaffen, og hvis man er heldig og har noget, og have noget kage, så kan man også tage sin kage frem. Så er man klar til et par timers hvad gør man? Jeg havde hørt, at der skulle komme XG feed på streamen, men altså jeg kan ikke se noget XG feed lige her. Jeg prøver lige, ved I hvad, venner, jeg prøver lige at ringe til Michael Vejle. Jeg har lige fået et nyt link fra Andreas Christensen. Tusind tak, Andreas. Vi kan lige prøve at gøre noget her. Vi gør lige noget her. Ej, Facebook er så langsom. Vi skal lige have et andet link op at køre. Ja. Det her link tror jeg efter sigende skulle være det rigtige. Og det er Andreas Christensen, som lige har sendt mig det her. Okay, ja, det er finalelinket. Så er vi kørende. Mange tak til Andreas Christensen. Og der har vi XG og det hele. Og vi har også ret fin høj opløsning her. Endelig får vi noget god kvalitet fra Merit Park Hotel for køberen. Nu sidder de lige og bliver enige om Q-brillerne. Okay, jeg tror de skal til at gå i gang nu. Og det er Arda, vi kan se som en turneringsleder, han står lige og forklarer noget. Og vi har endda, vi er så heldige at have Sten Grønbæk som bottom player. Det var super fedt. Så kan vi virkelig identificere os. Jeg prøver lige at sætte lidt lyd på fra spillelokalet. Okay, so welcome people. We have a magical match coming up. We have the final of the Merit Open, 7th Merit Open in Cyprus, North Carinthia. We have Sten Grønbæk from Denmark and Harald Johanni from Germany. Sten Grønbæk won the undefeated final against Soso Isibi Mendebashvili from Georgia. Harald Johanni defeated Shahab Godzi from Iran in the second chance final. The match length, I believe, it's not quite up on the board yet, is 17 points, and Sten Grønbæk has 2 lives. So if Harald Johanni is to win this final, he has to beat Sten Grønbæk twice. Yeah, okay. My co-commentator is Chris Bray from the UK. Okay. On transcription, we have Nick Blazier from the United States. Okay. Hi Chris, what do you think of this final that's coming up?
Okay, jeg muter lige okay, Chris, so this should be a very interesting Chris Bray her. Known Harold for about 30 years. Og jeg muter dem lige en gang. Okay, så det er så Chris Bray, der laver den engelske kommentering. Og så er det Nick Blazier, som er inde som notar. Nick er fra Texas, USA. Og jeg hang lidt ud med Nick Blazier her på Mallorca sidste måned til speedgammon-turneringen. Rigtig flink fyr. Og meget entusiastisk omkring sit backgammon. Så han har meldt sig som notar her. Det er jo ret fedt. Så han er i hvert fald kompetent som notar. Så bliver der taget billeder. Det er en kæmpe match, det her. Sten Grønbæk, som allerede har vundet Nordic Open 2019. Hvilket år? Det er jo helt vildt. Det er jo helt overdrevet, faktisk, hvis han går hen og vinder Kypern. Altså, så vinder han altså 2 Grand Slams samme år. Det er uhørt i backgammon. Det er altså ikke tennis, det her. Det er backgammon, og der er meget held involveret. Så ja, det er altså ret vildt, hvis han kan gå hen og vinde. Jeg prøver så godt som muligt at følge med på jeres kommentarer på livestreamen. Jeg poster lige linket på min private Facebook også, inden vi går i gang her. Og jeg burde faktisk lige have tagget Sten Grønbæk i det. Sten Grønbæk. Go, go, go. Sådan. Okay, vi er ved at være klar. Brikkerne bliver stillet op. Er der nogen, der ved, hvad præmierne er her i finalen? Så må I gerne lige skrive det i chatten, hvis I ved det. Der er nogen, der ved, hvad præmierne er. Så lad os lige få det i chatten. Jeg ved det nemlig ikke. Altså, det plejer jo at være ret store præmier her på Kypern, på grund af, at det er så stor en turnering. Jeg tror nok, det er en 400 euro buy-in. Plus, at der er noget added fra med et parkhotel. Så jeg tror, jeg kunne forestille mig, at det sikkert er sådan noget 60.000 euro eller sådan noget. Måske endda mere. 70 måske. Som er til vinderen. Okay, der bliver stadig taget fotos. Jonas Model skriver 62.000 til vinderen og 31.000 til andenpladsen. Og Sten, han har jo altså 2 liv her, fordi at det er double elimination formatet. Og Sten, han har gået igennem hele turneringen uden overhovedet at tabe, mens hans modstander Harald Johanni, han er vinderen af fighters bracket. Det vil sige, han har tabt en kamp. Og så har han så vundet resten og kæmper sig hele vejen tilbage til finalen. Så han har brugt 1 af sin liv, og Sten har brugt 0 af sin liv. Og man skal altså have... Man skal tage 2 gange for at være ude af turneringen. Så det vil sige, at Sten har et ekstra liv. Så skulle han tage den første kamp her, så ryger han så over i fighters bracket. Og så er det så... Skal de så spille en... Jeg tror, det er 9-pointer mod hinanden. Om at vinde turneringen, hvor de begge 2 kun har 1 liv tilbage. Så ja, det er en gigantisk backgammon-kamp her. Det er en af årets største. Altså, der er jo nogle Grand Slams i backgammon. Der er Kypern her, som har været en Grand Slam de sidste 5-6 år, eller hvor mange år det nu er, det har kørt. Og Kypern-turneringerne er jo gået hen og blevet de allerstørste i verden, fordi at de simpelthen tager hele hotellet, som er et kæmpe resort-hotel, og så laver det om til et backgammon-turnering. Og så får 500 backgammon-gæster eller flere. Og så er det med fuld pension, og man forlader ikke rigtig hotellet den uge, man er der. Man spiller bare backgammon og spiser og sover. Og så er der så Nordic Open, som trods alt stadigvæk kan betragtes som en Grand Slam, især på grund af det stærke felt med de mange stærke danske spillere og nordeuropæiske spillere, som kommer og spiller der. Og den har Sten altså allerede vundet i 2019. Helt vildt.
Og så er der så verdensmesterskaberne i Monte Carlo selvfølgelig. Helt klart også en Grand Slam. Og så er der så et par andre turneringer, som nok også godt kan betragtes som en Grand Slam. Der er Budva-turneringen, som også er Arda, som er turneringsleder for. Og hvad har vi ellers? Glemmer jeg nogle turneringer? I må gerne lige skrive i chatten, hvis jeg glemmer nogle turneringer, som kan betragtes som en Grand Slam. Måske nogle amerikanske. Måske Las Vegas Open. Eller New York-turneringen. Ja, jeg ved det ikke. Der er i hvert fald måske en 4-5-6 af de helt store backgammon-turneringer om året. Og det her, det er måske den største af dem alle sammen. Det er vist lidt lavere buy-in, end det er til verdensmesterskaberne i Monte Carlo. Men flere deltager. Nå, okay, der skal simpelthen interviews til lokalt kypriotisk tv, inden vi kan gå i gang. Nå, vi væbner os med tålmodighed. Jeg bliver taget billeder. Vi kan se det lille cam op i højre hjørne. Nå, det der Marco Fonasir, der står der. Er han også turneringsleder måske? Så det er måske et samarbejde mellem ham og Arda. Danne Andersen skriver, der er jo den ugentlige i Herning Backgammon Klub, som nok slår alle med flere længder. Jonas Model skriver, hvad med den i Rusland? Ja, det er faktisk rigtigt, Jonas. Hvad er det nu, den hedder? Den er ret stor. Sochi. Sochi-turneringen. Den var ret stor i år. Jeg tror, der var sådan noget 100 deltagere eller sådan noget. Carsten Kruse skriver, skift til det lille billede imens, Mark. Jamen det kan jeg ikke, fordi at jeg modtager jo bare den her stream fra Mate Parks YouTube kanal, så det er ikke mig der administrerer og er producer på videostreamen. Så jeg må bare tage hvad vi kan få. Og så ja, men altså jeg skal jo ikke klage, fordi vi har jo XG feedet på ude i højre side. Jeg tror, vi vil være der nu. Når man så er Inja Myhr, hun er så i finalen i Intermediate. Det er sgu da meget godt gået, Inja. Kone til den danske stormester Thomas Myhr. Som jo er meget kendt i det danske backgammon-miljø. Super skrab spiller. Men ja, den... Jeg ved ikke, om den bliver streamet på en anden kanal, måske. Men altså, nu når den store finale bliver spillet her, så er det jo svært at se noget andet. Men hvis der er nogen, der holder øje med, hvordan det går for Inja, så må I meget gerne skrive det i chatten løbende. Det kunne være meget sjovt at følge med. Det kunne være sejt med en dobbeltdansk sejr. Nå, nu har de lige skiftet position, så nu er Sten Grønbæk altså topplayer. Øv. Det er altså lidt... Man har sikkert sådan et underbevidst bias imod ham, der spiller i bunden. Man kan lidt nemmere identificere sig med ham. Nå, nu er de ved at gå i gang. Sten Grønbæk har sine headphones på. Og så er vi altså i gang. Standard 3-2-åbning. Han laver det store split. Og toeren ned fra midtpunktet. Stærk slagsten. Han lægger hårdt ud. Han ligger hårdt ud med en double 5 blitz. Og så er det jo så, at cuben kommer her, hvis vi ser en dans. Det gør vi ikke. Vi ser endda et hit. Okay, så ikke nogen cube. Lidt 6, lidt kedeligt slag. Spiller sig selv. Det skal selvfølgelig bare derud. Ej, hvor det lækkert, at vi har XG-feedet. Double 1, den tror jeg godt han... Efter... Jeg tror nok, jeg ved ikke så meget om vores modstander her. Harald Johanni, men efter sigende skulle han være en gammel storspiller, som ikke har spillet i mange år, og så har lavet et comeback til backgammon. Han lavede der lige en fejl der.
han skal lave 7 punktet, fordi at Sten han har jo 2 brækker på 24 punktet. Så 7 punktet det blokker rigtig godt. Så det var altså en blunder, han lige lægger ud med, og en ret fundamental blunder, vil jeg sige. Altså når Sten han har 2 brækker på 24 punktet, så det 7 punkt der blokker jo rigtig godt. Så han skulle selvfølgelig bare tage gribe muligheden, og han ville ikke give nogen direkte skud, kun indirekte. Og Sten har jo en blitzposition, det vil sige, at jo Harald vil gerne spille prime som en gameplan. Det er klart en færre ryg der, han fandt frem. Så det tegner jo meget godt, at Sten allerede er klart foran i PR-ræset. Nå, dobbelt 3 Sten, hvordan spiller du den? Du kan hitte. Ja, han kan nemlig hitte. Og så er det så den sidste 3'er. Men altså, der er mange varianter her. Der er mange varianter. Så længe han finder en, der er i top 3. Ja. Jo, den er fin. Den er fin nok, Sten. Det er nærmest helt lige godt, om man går ind og hakker her, hakker løst, eller om man laver 10 punktet. Det er et meget stabilt ryg at lave 10 punktet. Ræset er jo helt lige, så det er derfor, at det er meget stabilt at lave 10 punktet. 6-4, den spiller også sig selv. Han skal selvfølgelig konsolidere her. Selvom det kan være fristende at lave 7 punkter, skal han bare konsolidere sin position. Godt spillet. Det kan også være, der lige er lidt Game 1 syndrome her for vores modstander. Vi må ikke dømme ham alt for hårdt på den blunder. Som han lagde ud med der med dobbelt 1. 3-2. Ja, den spiller også sig selv. Nej, det gør den ikke. Det er faktisk bedre at spille 13-8. Nå, men det er jo fordi Sten han har det stærkeste inderbord. Så der var endnu en lille fejl for vores modstander. Mens Sten er startet hårdt ud med en error rate 0. Ja, okay. Så... Han misser en cube. Han misser en lille cube. Og så opnår han så fuld frihed med sin bagmand der og spiller i sikkerhed. Det må være en meget klar cube det her. Ja, det er endda et kæmpe pass. Det er en klar cube og det er et kæmpe pass. Han ruller bare. Okay. Altså det undrer mig meget, at han ikke kan se, at det her det er en doubling. Det virker som en position, hvor selv meget usofistikerede spillere kan se, at det er en dobling. Og nu er den så for god. Kæmpe for god. Ja, det er en blunder. Det er en blunder her for vores modstander. Og Sten han siger, mange tak skal du have, at du casher den. Og han har bare et nemt pas op i et enkelt point. Det var en klar blunder at doble den her. Den var for god. Så god start for Sten Grønbæk. Rigtig god start. Han er desværre nede 1-0. Men spillemæssigt, så har det en rigtig god start, må man sige. Han spiller error rate 0 i første parti. Og vores modstander har allerede lavet et par blunders. Et par ret store blunders. Altså den miss cube der, den synes jeg var meget grum. Og så heldigvis, så casher han så en alt for god position. Okay, game 2. Han var lidt heldig der, vores modstander med at slå 6-5 og komme ud og lave barpunktsankeret. Fantastisk anker. Okay, det er fair nok spillet, Sten. Der var et lidt bedre ryg, nemlig at spille 13-9, fordi du afstakker dit superstak på midtpunktet. Og 2'eren er alligevel duplikeret, fordi det er et byggenummer. Så, men ikke så stor en fejl for Sten. Lille fejl. Så bliver han nok nødt til at spille 6'eren ud. Hov, vores modstander begik endnu en fejl med dobbelt 2. Jeg fulgte ikke engang så godt med, fordi jeg havde fokus på Stens skønhedsfejl. Hov, igen modstander. Altså okay, han spiller da ikke særlig godt ham her. Han rykker bare brækkerne fuldstændig forkert. Spiller hurtigt og grimt. Okay, den kan han selvfølgelig ikke fejlspille. Indtil videre er jeg overhovedet ikke imponeret over Harald Johannis spil. Adskillige ret basale fejl, han har lavet.
Det kan stadigvæk være nerver og noget game 1 syndrome, men altså nu er vi altså i game 2. Så ja, det burde ikke være den store undskyldning. Det er et svært ryk det her. Okay, det kan jeg godt forstå, at han laver den her fejl, fordi det er altså et rigtig svært ryk at finde. Det bedste ryk ifølge XG er at spille 2 ned, som slotter din prime bagfra. Du giver et 6'er skud væk, men hvis man ikke bliver ramt, så kan du så bygge din prime eller et blitze. Okay, så den fejl, den synes jeg var fair nok. Den var meget svær at finde. Det var meget svært at finde det bedste ryg der. 6-5. Endnu et udmærket slag. Han kan clear midtpunktet. Ja, stakke op med byggebrikker og attackers. 6-5 sten, det er et godt slag det der, fordi nu kommer han væk fra lavinen. Ja, godt spillet sten, og han spiller den bare lynhurtigt. Den spiller også sig selv selvfølgelig. Men det var rigtig godt lige at komme ud og få frihed der. Man tror den rammer, men det gør den ikke. Fordi at både 3'erne og 6'erne er blokket. Så det var heldigt. Godt sten havde nogle yderpunkter der. Jeg kan se, at der allerede er 65, som kigger med her på YouTube-streamen. Det er sgu da meget fedt. I må gerne lige give et YouTube-like, eller lige skrive en positiv kommentar, hvis det er, at I synes, streamen kører fint. Dobbelt 3 til sten, så er vi et ræs, men vi er desværre meget stort nede. Nå, han slog lige en dobbelt 5'er, mens jeg sad og snakkede. Vores modstander der, ja, han er foran med 22 pips, så det er jo selvfølgelig gigant pas. Kæmpe pas endnu en gang, men meget nemt at passe. Sten har spillet 0,9 indtil videre. Sten spiller rigtig godt. Så, altså han er nede 2-0, men altså det ser jo positivt ud. Vores modstander har spillet 9 indtil videre, og ikke bare 9 som et tal, men altså det er en grim nier, vil jeg sige, ikke? Fordi at han har altså lavet en del fejl, som man bestemt ikke burde begå. Så indtil videre er de ikke imponeret over vores tyske modstanders spil. Juliana Julio Hansen skriver super fedt stream og rigtig lærerigt kommentar. Mange tak, Juliana. Vi prøver at holde den kørende her. Okay, så nu er vi så ude i et fælles holdespil, hvor Sten har anker på 24 punktet, og Harald har anker på 18 punkter. Så det er en meget lige stilling her. Vi kan se i XG, at den vurderer den til at være 51% i Stens favør faktisk. Og det er jo så fordi Sten han lige har en lille ræsføring, mens Harald har en lille føring i hvem der har det mest fremskudte anker. Jonas Model skriver perfekt stream. Tak Jonas. Jamen det var godt. Okay. Jeg var lige lidt nervøs, fordi det var lidt sidste øjeblik her, og jeg sad kun på min laptop. Jeg har ikke mit normale setup til at streame, så det var noget med lige hurtigt at få sat en stream op her fra laptoppen. Og så er vi så også heldige, at de laver så god en produktion her nede på Kyberen med XG feed og pip count og player cam og det hele. Det er selvfølgelig ikke Backgammon Galaxy UBC production quality, men altså vi er da lidt derhen af. 4-3 til sten. Ja. Okay. Jeg ved, hvad han tænker på. Tænker han på at løbe? Nå, han skal måske lige til ræset sten. Vær sikker på. Fordi hvis sten nu var højt op i ræset, eller langt foran i ræset, så kan man jo godt overveje at løbe for sit 20-punktsanker. Men han tæller ræset og finder ud af, at han er faktisk kun foran med 5 pips efter rykket. Og så derfor så er det altså bedre at blive på ankeret. Han er ikke foran med nok til, at man vil begynde at løbe for sit anker. Selvom det er ret tæt. Altså, Sten har sådan set alle, nej det passer ikke, han har ikke alle punkterne på checklisten, men han har nogle af punkterne på checklisten her for at løbe. Og det er om, det første punkt, det er om vi er foran i ræset.
Og det er jo så der, den går galt her. Vi er ikke når foran nok til, at man vil løbe fra et anker. Men altså, vi har det stærkeste inderbord, som også er et af kriterierne. Og så vores timing er lidt suspekt. Men altså, vi har vi havde stadigvæk lidt timing, det vil sige et spilbart rull, uden at vi skulle til at smuldre vores position. Så alt i alt fandt Sten et rigtig godt ryk frem her. Han valgte nemlig ikke at løbe fra ankeret. Okay, det er et relativt nemt ryk det her fra Harald. Altså det er jo et fælles holdespil, så han må ikke gå ned på fleksibilitet. Okay, det er lovende. Han spiller den forkerte 6. Ej, han rykker den tilbage igen. Øv. Han skal tænke på fleksibilitet her, og der er kun et ryk, og det er 2 ned fra midtpunktet, som giver dejlig fleksibilitet. Okay, han finder så det rigtige ryg. Så har han en masse brikker at spille med der. Okay, Sten, nu bliver du nok nødt til at løbe, fordi du ikke kan spille andre 6'ere. Ja, det er nemlig det rigtige ryg. Godt spillet, Sten. Han fører med en pip. Så ræset er meget lige, men altså han holder jo godt fat på ham derude i outfield. Med sin to yderpunkter der, med 13 punkter og 10 punkter. Så han skal selvfølgelig løbe for ankeret. Alt andet vil være destruktivt for hans position. Og det vil øvrigt også være katastrofalt at blive ramt ud i outfielden. Okay, han finder igen et inferiært ryg frem her. Han laver simpelthen et punkt. Det er nok ikke så galt, fordi han bevarer trods alt noget fleksibilitet. Okay, der kom notaren lige lidt bagud der, kan jeg se. Sten han rykkede lige en hurtig 3-1'er, og så slår Harald sig 6-4, og han spiller vist nok et fint nok ryk. Og så Sten slår sig 6-1, det er dejligt. Så har Sten opnået fuldstændig frihed, og kan dermed ikke blive angrebet. Så alle offensive spilplaner, det vil sige prime og blitz, de er hermed neutraliseret for Harald, eftersom Sten han har opnået fuld frihed. Så ja, nu er det et envejs holdespil, men altså ræset er jo stadigvæk i Haralds favør, hvilket er lidt problematisk. Så Sten han vil gerne holde kontakten her. Han vil ikke prøve at clear sine punkter bagfra. Han er nemlig bagud i ræset, og derfor så vil han holde kontakten. Prøv at se, om han kan få et skud ind senere hen. 4-3. Ja, nu begynder timingen at forsvinde for Harald, og han bliver nødt til at smuldre en lille smule. Ja, det bliver han selvfølgelig nødt til. Han kan ikke åbne op. Det vil være selvmord at begynde at åbne op. Okay, Sten slår en dobbelt 3'er, som er god for ræset. Den er rigtig god for ræset. Hvordan skal han spille den? Ja, jo. Han kunne holde lidt mere kontakt, hvis han bevarer 9-punktet. Han skal bevare 9-punktet, og så kan han nemlig stadigvæk spille den ind i sit bord. Men altså, ja, det er et svært ryk, det der. Jeg kan godt forstå, at Sten kigger på at clear, og han skal selvfølgelig også lige tælle ræset. Og han finder ud af, at det er et helt lige ræs, efter han har rykket. Jeg tror, der er en god chance for, at Sten kommer til at lave en fejl her, nemlig at clear 9-punktet. Det er en lille smule inefficient. Han stacker op på 6-punktet, hvilket ikke er så godt for vores racing efficiency. Og, nej, det er det forkerte ryk. Altså, havde vi været mere bagud i ræset, så kunne man godt overveje at blive på 13-punktet. Men vi offer simpelthen for meget race equity ved at blive hængende så langt tilbage. Vi har en helt lige pip count efter rykket, og det er jo så det med de her mutual holding game, at man prøver altid at balancere imellem kontakt og race equity. Og jo mere man er bagud, jo mere skal man gå efter kontakt, og jo mere man er foran, jo mere skal man gå efter race. Og her der er vi så lige der på balancen, hvor han er marginalt bagud i racet, fordi det er en lige pip count, og modstanderen kommer til at være på rull. Men han må altså ikke ofre så meget race equity, som man gør ved at blive tilbage på 13 punkter. Så Sten han skal altså spille 13-10 med 2. Han har selvfølgelig talt ræset og indset, at det er en helt lige pip count. Jeg håber, han kan finde
det rigtige ryg. I hvert fald det, en af de rigtige varianter. Ja, det der, ja, det var som jeg frygtede. Det var faktisk okay at kun at tage en halv blonder her, fordi jeg havde godt på fornemmelsen, at Sten ikke ville finde det helt rigtige optimale ryg. Og så slår modstanderen så en mega heldig dobbelt 6. Sten så er tilbage med en 6-5'er, men jeg tror ikke, det er nok. Det er 13 pips her. Den er 13 pips, det er jo normalt alt for meget, men der er jo et hul og en strafbrik, så hvis vi giver 2 pips i straf til spærrebrikken på 1 punktet, så kommer Harald op på 58 pips, og så kan vi give ham 3 strafpips for hullet på 5 punktet. Så kommer vi altså op på 61 pips, og så har vi jo lige pludselig, og så kan vi også give ham et halvt strafpip for en ekstra crossover. Ja, så er vi jo oppe på 61,5 pip i en effektiv pip count. Og Sten, han har en meget low wastage race position, så hans pip count behøver vi ikke at korrigere. Og hvis der er nogen af jer, der har læst bootcamp, det er den raceformel, jeg bruger. Den hedder Rule 62. Så hvis det er under 62 pips, så hvis man har 61, okay, her har han så 61,5, det er vi lige på grænsen. Men altså, man må cirka være 8 pips bagud her. Og Sten, han er 7,5 pip bagud, så det er meget tæt. Okay, ja, vi kan se på XG-analysen, at det er super tæt. Det er et borderline pass. Og det var så også det, vores raceformel sagde her, at man måtte være 8 pips bagud, og han var 7,5 pips bagud. Så vores raceformel sagde faktisk take, mens det var pass, men altså, det var meget tæt. Så godt passet af Sten. Han fandt det optimale ryg. Især mod en lidt inferior spiller. Der er det sikkert fint nok at passe sådan en race cube her, hvor modstanderen ikke kan lave nogen check and play fejl. Okay, så vi er nu i game. Game 4 må det være. Og den står 3-0 til vores tyske modstander. I må meget gerne dele linket her gennem Bergermann-grupper på Facebook eller på jeres Facebook-graf eller et eller andet. At sende så meget Bergermann-kærlighed ud til Sten Grønbæk her. Det er altså en kæmpe kamp, han sidder og spiller. Kæmpe kamp. Det er nærmest once in a lifetime, vil jeg sige, at sidde i finalen i en Bergermann Grand Slam. Eller det er once in a lifetime, for de fleste Bergermann-spillere kommer aldrig nogensinde til at opleve det. Okay, 3-1 til Sten her. Den er meget sjov, fordi at tit så skal man jo bare lave 5 punkter. Men han finder faktisk det bedste ryg her ifølge 3 ply. Det er nok meget tæt. Det er sådan 9 ud af 10 gange, når man kan lave 5 punkter i sådan en spot der, så skal man bare lave 5 punkter. Men altså Sten, han fandt altså ekspertrykket. Han fandt undtagelsen. Godt slag, Sten. Godt slag. 5-2. Nu kommer han til at ankre op. Yes. Han har anker på det gyldne punkt. Men Sten har en stor raceføring. Wow, dobbelt 5. Det må kunne bruges til noget. Han kan få frihed med sin bagbrik. Ja, og hvad så med de to næste? Ja, så laver man den. Ja, den spiller faktisk sig selv. Godt spillet, Sten. Det var ikke så svært. Sten. Er der nogensinde nogen af jer, der har prøvet at få en fugl fanget i jeres pejs og skorsten? Jeg havde altså en... lige nu der har jeg en død fugl i min pejs, i røret op for min pejs, og jeg prøvede alt hvad jeg kunne ihærdigt at få den reddet, mens den stadig var i live, men det var simpelthen umuligt. Den sad bare fast. Hvis der er nogen, der nogensinde har prøvet at have en død fugl fanget i deres pejs, så må jeg gerne skrive nogle gode tips til, hvordan man kan få sådan en ud. Fordi jeg har simpelthen ingen idé. Nå, det var lige et side. en sidekommentar. Life problems.
Okay, så ja, der er ikke andre måde at spille den på, Sten. Sten, han har one man back her. Det er en one man back position, som jeg kalder det. Og han har en raceføring, hvilket jo er positivt. Så Sten prøver ligesom at stikke af, fri fra modstanderens prime. Det blev lidt sværere nu. Og Harald, han prøver at prime. Sten, det tror jeg ikke er det rigtige ryg, du har gang i der. Prøv lige at rykke det tilbage en gang, min ven. Ja, ryk tilbage. Ej, jeg håber altså, han lige rykker den tilbage igen. Han rykkede lidt for hurtigt der. Han så ikke, at man kan spille den anderledes. Du behøver ikke at begrave, Sten. Nej, det er ikke det rigtige ryg. Det er faktisk en blunder. Ej, det er det dog ikke. Det er det dog ikke. Det er en 31 fejl. Ja. Han så simpelthen ikke det rigtige ryg, hvilket var at lave 3 og 2 punkter. Okay, jeg kan se, at XG den neutraliserede lige farven, hvilket betyder, at det var under 0,02, under 20 millipoint. Så det var ikke så galt. Det var fint nok. Men altså, han så altså ikke den rigtige variant, men fint nok. Ja, så spørgsmålet så, om han skal spille safe her. Jeg havde nok været tilbøjelig til at spille safe, som Sten kigger på her. Men altså, det er rigtig godt at få lavet det 5-punktsspor, når man er one man back. Fordi når man er one man back og fører racer, så kæmper man jo hele tiden for at slippe fri. Og når man kæmper for at slippe fri, så er man jo under angreb konstant. Og derfor så er inderbordsstyrke meget vigtigt. Man vil ikke have blots i sit inderbord, når man kæmper for frihed med en one man back. Så godt spillet, Sten. Rigtig fint spillet. Og nu er modstanderen altså i tvivl, om han har lavet et lovligt ryg, tror jeg. Men det har han. Eller også, hvad er det så ellers, der går galt? Han sidder og snakker og et eller andet. Måske det for at købe sig selv lidt mere tid til lige at tænke over cuben. Det tror jeg nu ikke, det var, fordi at, han sad jo og tænkte. Det kan være, han glemmer at cube. Ja, han glemmer altså at cube. Igen en altså total oplagt dobling her. Han har et direkte skud til at sende brik nummer 2 tilbage. Og han primer allerede Stens one man back. Han er 71% favorit i stillingen. Og der er jo volatilitet her, må man sige. 4-1. What? Hvordan var det, han spillede den 4-1? Hvorfor ikke bare spille 13-8? Gud, hvor var det et grimt ryg. Hold da. Hold da hest. Øj, det var godt nok et grimt ryg. Nu hitter han løst. Ej, han blonder bare igennem nu, modstanderen. Er du gal, mand? Hvordan var det dog, han spillede den 4-1'er? Man, til grimt ryg skal man lede længe efter. Okay, nu har Sten sgu en action cube. Kan jeg vide, om man kan finde den, Sten? Okay, Sten, du har 11 direkte 4, og så har du 2-5, 2-6 og dobbelt 2. Det er 5 yderligere hitnummer, så det vil sige, at du har 16 hitnummer her. Det er, og altså en hit efterfølgt af en dans, det er et market loss. Så du har en dobling her, Sten. Der er rigtig meget volatilitet i den her stilling. Han tænker, han har talt hitnummerne nu, han ved, det er 16 hitnummer, han har. Han ved, han tager sit marked, hvis han hitter og modstanderen danser. Hvilket jo sker cirka en fjerdedel af alle sekvenserne her. Når man en sekvens, det er et rul for hver spiller. Så cirka hver fjerde gang, der tager han altså sit marked her. Og det er jo som regel nok til, at man skal doble. Når du har 25% market losers. Det er... jeg kan aldrig huske, om det er Woolsey's Law, eller om det... han dobler ikke. Nå, men han missede så til gengæld skuddet. Så er det jo sådan set meget godt, han ikke dobblede. Men det var... Jeg sidder jo altid og hæpper på, at de laver det rigtige ryg. Hvis det er modstanderen her, så kan det godt være, at jeg sidder og hæpper på, at han laver en blunder. Det er et godt slag. Ja, så skal vi altså have en 4, Sten Grønbæk. Det kommer ikke. Okay, ja, den kan han selvfølgelig ikke misse, den dobling. Han sætter Sten i et svært spot her, fordi at Sten han fører altså med 21 pips,
Og fordi han fører med 21 pips, så er det et ret markant take, det her. Sten vinder stadigvæk 29,5% af spillene. Og han kan få nogle saftige ræknolde. Jeg tror godt, at Sten kender den her positionstype. Og jeg tror godt, at han kan finde taget. Men den er svær, fordi han er også lidt crunchy. Godt spillet, Sten. Klapsalve herfra. Rigtig godt spillet, Sten. Jeg kan se, at René Andersen skriver, plejer Sten ikke at finde disse svære doblinger? Så jeg siger, jo, altså Sten, han er... Der er ikke nogen leaks i Stens spil, systematiske leaks. Det er han simpelthen for skrabt til. Og han har studeret en masse cube action referencer og alt sådan noget. Så han kendte al teorien, men hans vurdering af den specifikke situation her, da han kunne doble for barn, en action cube, den var altså, at den var ikke helt god nok til at doble. Og det kunne også godt være, at det var som Thomas Fuglheim skriver, at holde svingene nede mod tosserne. Det kan være, det var sådan, han tænkte, at han ikke vil doble de her lidt marginale, volatile positioner. Men altså, det skulle han jo selvfølgelig. Jeg tror ikke, det var det, Sten tænkte. Jeg tror bare, han vurderede, at den ikke var helt stærk nok til at doble. Nå, så slår han dobbelt 5. Var han heldig. 20 pips til ræset, og han kan spille sine brikker hjem til frihed og alt muligt. Nu ser det altså sort ud for Sten Grønbæk. Hvordan, jeg kan godt vide, om vores seere, om de ser med fra deres computer, fra deres tablet, fra deres telefon, eller om de kaster YouTube-signalet op til deres tv og sidder i sofaen og ser med. Det må I gerne lige skrive i chatten, hvordan I rent faktisk ser kampen her hjemme i stuerne. Kan vi prøve at bruge tiden effektivt, mens Sten står på baren med lidt hygge-chat. Troligt, ja, den spillede sig selv. Kom så, Sten. Det er joker time. Han har 3 slag. Men han kom ud. Han har altså også lidt skud her. Ja, du skal selvfølgelig ud, Sten. Væk fra lavinen. Og ud og få direkte skud. Og måske endda dobbeltskud på nogle af de helt lave slag. Kom så med et lavt slag. Etteren er god. Ja tak, han får skud. Kom så, Sten. Kom så, Sten Grønbæk. Lad os lige få den 2. Det er 12 skud. Hvad står ræset her? Han kan faktisk overveje at doble, hvis han har race equity. Han er kun nede med 5 pips. Interessant. Især fordi han er bagud i kampen. Ej, han misser. Øv. Men det var korrekt ikke at doble. Han var stadigvæk marginal underdog i positionen, tror jeg. Ah, det var han nok ikke. Det var han nok ikke. Han var nok favorit. Men det var korrekt ikke at doble af Grønbæk. Så det var godt spillet. Ah, der er en masse fede kommentarer her. Joachim Marquez skriver laptop, Kenneth Olesen skriver tablet, Jørgen Mohr skriver PC, Bjørn Kruse skriver laptop, Gert Nielsen desktop, stor skærm, Juliana laptop, Joachim IMAX. Model fra computer, Ice Baby, PC, René Andersen griner, Joachim, Steve Wood iPad i seng. Cool. Uffe Kogård PC. Nå, nu har vi altså et race. Så nu er det jo bare et terningsspil. Ikke så meget strategi tilbage. Ah, 6-5, det er et heldigt slag. Nå, Sten han var lige for hurtigt til at tage terningerne. Så han lagde terningerne ud igen og tog dem op igen. 5-1. Ja, det var ikke så godt. Kom så, Sten, vi skal bruge nogle gode slag nu. 1-2, Sten Grønbæk. Det er bare ikke godt nok. 6-1, for mange etter. Lars Henrik er den eneste, der har fattet det indtil videre. Chromecast til tv. Nemlig Lars Henrik. Det er sådan, man skal se backgammon.
præcis det samme, jeg altid gør. 2-1. Lille livlinje til Sten Grønbæk her. Han har 12%. Kom så Sten. 6-2. Ja, det er ikke helt godt nok. Der røg han ned til 9%. 6-4. Au, au. Nu er vi nede i 5,5%. Vi skal altså have et højt dobbeltslag nu. Okay, han får det mindste to brikker af, så han er ikke helt død. 4,4% er han nede i nu. Ja, så vi skal have en dobbelt 4, 5 eller 6. Kom så Sten. Okay. Spændende. Dobbelt 4, 5 eller 6. Nej. Nå, 5-0 til Harald Johanni. Og så skriver Carsten Kruse, hvad er de officielle regler omkring headset til sådanne turneringer? Ved pokerturneringer bliver der snakket meget om snyd i headset med oplysninger, der kan gives videre til spilleren. Ja, det er lidt mere en bekymring i pokerturneringer, vil jeg sige, Carsten, fordi der kan man jo have hjælpere, der går rundt om bordene og giver, fortæller om hold cards, som man kan stå og lure på og sådan noget. Hvor i backgammon, der er alt informationen jo på brættet. Så der kan selvfølgelig godt sidde nogen og give noget XG feed til en mand med headset og sådan noget, ikke? Men så snyder man jo kun lige den lille mængde equity, der er i den beslutning. Så der er ikke de der store equity swings i backgammon, som der er i poker. Så derfor er vi lidt mere robuste omkring snyd. Men altså, Sten Grønbæk sidder selvfølgelig ikke og snyder. Men når det så er sagt, så skal man jo have nogle regler, som er ens for alle og alt sådan noget, ikke? Ja. Jeg har personligt ikke noget imod, at min modstander sidder med headset på. Så længe han ikke... Jeg ikke mistænker ham for snyd. Og han ikke har alle mulige radioforbindelser eller laptops tæt på ham. Eller suspekte personer, der vandrer rundt. Eller et eller andet. Hvis det er en normal person, der sidder og lytter til sit headset, så har jeg personligt ikke noget imod det. Selvom det også en lille smule asocialt at sidde med headset på. Men altså i sådan en stor finale her, der gælder det om at koncentrere sig 100%. Man må simpelthen ikke tabe koncentrationen på noget tidspunkt i løbet af den her kamp. Så jeg kan sådan set meget godt lide Sten hans. Det er heller ikke sikkert, at Sten er noget. Jeg tror faktisk ikke, han har noget musik i ørerne. Jeg tror bare, han har sin noise cancelling funktionalitet slået til. Åh, det var en dyr dans. Hvad siger ræset her? Skal han ikke doble? Ja, okay, han er selvfølgelig bagud i ræset, så det er nok okay ikke at doble. Han var bagud med 7 pips. Okay, der kommer vi ind. Hvad så med toren? Hvordan spiller vi toren her? Godt spillet, Sten Grønbæk. Den spiller han hurtigt. Det er et meget sjovt dilemma her. Om man skal doble eller ej. Okay, han vælger så ikke at doble, hvilket er en lille fejl. Han er godt nok passiv med dobbeltterningen. Vores modstander. Så slår han så en altudlæggende dobbelt træer. Desværre. Okay, Sten kommer ind, men altså nu har han jo selvfølgelig bare et pass. Uanset hvad han gør. Okay, mange gode kommentarer. Jeg skriver, Model skriver, I overvejer alt for meget det med, at han spiller dårligt. Heldet har en stor faktor, og I går alt for meget op i PR i forhold til held. Jamen altså, Jonas, du har selvfølgelig ret i, at det er jo heldet, der primært afgør, hvem der vinder eller ej. Men vi kan jo ikke kontrollere heldet. Det er jo tilfældigt. Så det eneste, vi ligesom kan gå op i, eller ja, hvad kan man selv have en indflydelse på, det er jo, om man spiller godt eller dårligt. Og det tegner jo godt for fremtiden, hvis ens modstander spiller dårligt, kan man sige. Så Sten har fået en rigtig dårlig start pointmæssigt her, men til gengæld har han spillet rigtig flot, og modstanderen har ikke spillet specielt flot, synes jeg. Hvad skriver vi? Og så tager vi Joachim Marges. Han skriver, han tror, han hører Slayer på fuld hammer. Sten Grønbæk i hans headset.
Jørgen Mohr skriver, mener at Johanne var en af topspillerne i gamle dage og skrev artikler i Inside BG. Er det ikke sådan? Det tror jeg, du har ret i, Jørgen. Jeg kender ham ikke personligt. Det er bare, hvad jeg lige fik at vide her af nogle af mine bekendte nede fra turneringen. Så han er vist en gammel storspiller. Jeg synes også, han har spillet lidt bedre. De første to partier var ret grimme. Men så synes jeg, han har spillet sig lidt op. Jeg ved ikke helt, hvad det er, Grønbæk... Når han sidder og spekulerer på, hvordan man skal spille 6-3 her, så han har rykket, og så har han ikke trykket på uret. Ja, og han, det er selvfølgelig det rigtige ryk her. Jeg ved ikke, hvad han ellers tænkte på. Jeg kunne ikke se andre varianter. Man vil jo ikke helt løs på 5-punktet, hvis det på bekostning af 1-8-punkt. I må gerne, hvis der er nogen, der kender noget til vores modstander her, Johanne, så må I gerne skrive det i chatten. René Andersen skriver, at han tror, at Sten vinder i det lange løb, netop på grund af modstanderens måske nervøsitet. Fugle skriver, det er jo kun det ene, der er på det niveau. Det er jo kun den ene, der er på det niveau. Men Sten Momucci, så er jeg enig. Okay. Nå, så slår han altså dobbelt 6 igen. Hold da ferie, mand. Han er godt nok heldig indtil videre med de terninger. Ja, det var også korrekt spillet. Jeg tager lige en tår vand her. Okay, Sten kommer ind, og han kæmper der for livet. Altså, okay, den kunne han trods alt godt finde, den cube der. Det havde ellers været... Nå, okay, det var faktisk et borderline decision. Jeg følte, det var en stærk cube. Og han dobblede også med det samme. Jeg havde selv gjort det samme. Jeg havde også bare dobblet her. Der er masser... Okay, det bliver så også en borderline cube. Ja. Der er så meget volatilitet i den her stilling. Men altså, det er jo selvfølgelig et nemt take, Grønbæk har her, fordi modstanderen er altså på baren. 4 ud af 36 gange, hver 9. gang, der danser han. Og så står Sten bare til at rense helt af. Og selv hvis han bliver ramt, jamen så har han to fødder nede til at lave et anker. Så det er et kæmpe take, Sten her. Altså den største risiko, det er jo, at han tager gammeren, kan man sige. Det er meget der værdien i Haralds position ligger. Det er, at han vinder 38,5% gammeren her. Men han er kun små 65% favorit. Og så er der jo så også det, at matchscoren betyder altså noget her i sådan en volatil gammeren-agtig position. Det ved Sten godt selvfølgelig. Det er ikke det samme som hvis den står 0-0. Så i volatile gammeren-agtige positioner, der kan man altså tage dybere, når man er bagud i kampen. Så hvis Sten nu var i tvivl om, hvorvidt det her var et take eller pass ved 0-0, så skulle han jo hælde til, at det er altså et klart take, når han er bagud 6-0 til 17. Jeg tror, at Sten han finder taket her. Han skal bare lige beregne sig og tænke sig frem til det. Hvad det er, der sker her. Jeg er ret sikker på, at han finder taket. Oh, nu rejser modstanderen sig lige op, mens Sten sidder og tænker. Okay, Sten har faktisk brugt ret lang tid i sin timebank indtil videre. Ja, Sten har altså spillet 1, lav indtil videre. Efter de første 6 partier. Nej, han passer. Satans også. Oh, den er grum, Sten Grønbæk. Det er en 4-dobbelt blunder. Det overrasker mig meget, at han ikke kunne finde tækket der. Nå, der røg Stens PR altså lige i vejret. Ja, den røg fra 1, lav til sikkert op omkring en 4 eller sådan noget nu, tror jeg. Ja, 4,3 til Sten Grønbæk. Ej, det var en grum blunder. Grum blunder. Altså, du bad 6-0, Sten. Og det var en dejlig, volatil, gammeren-agtig position. Det er et lidt heldigt slag af modstanderen, fordi så kan han stikke af med den ene brik, og så kan Sten ikke doble. 4-2. Den kan han selvfølgelig godt finde ud af at spille, Grønbæk. Ja, der skal man lave 4 punkt. Det er en utrolig stærk struktur, det der 6-5-4 punkt struktur.
Nå, der kommer modstanderen lige med at lave sit eget gyldne punkt. 3-1, stærkt slag. Super godt slag. 7-punktet er kritisk, når man skal prime. Okay, ja, han skal komme op med etteren, nemlig ja, fordi at han er jo foran i ræset. Jo, Harald, så han prøver at kæmpe for frihed. 2-1. Man laver selvfølgelig 11-punktet, tænker jeg. Og så er spørgsmålet så, om man skal splitte med etteren, eller spille 6-5. Nå, faktisk, så kan XG4-by godt lide. Nej, det ryk kan jeg ikke lide, Sten Grønbæk. Det er for løst. Det kunne jeg ikke lide, det ryk der. Han kunne have spillet 13-10, fordi så spiller man løst på den ene side af brættet, men holder stadig sit anker på den anden side af brættet. Sten, han spillede altså løst på begge sider af brættet her. Så det var, ja, det var faktisk en blunder. Sten, du må lige centralisere dine hjernebølger og komme ind i kampen igen. Du må ikke begynde at tage koncentrationen nu her. Du har spillet så flot indtil for 2 minutter siden. Så har han altså lige begået sine 2 største blunders. W2 er et godt slag. Og det er sådan her, man skal spille den. Godt spillesten. Laver punkter og sætter modstanderen på barn. 3-4. Så er spørgsmålet, om han skal ned og hakke. Eller om han skal spille safe. Så det er et trepunktsbord mod trepunktsbord, så der er ikke nogen klare indikationer den vej igennem. Ræset er ret lige, hvilket tyder på, at han skal spille safe. Men så er der altså også ret stort tempo gain ved at hitte. Fordi hvis han ikke hitter, så står Sten til at angribe. Så det er en svær beslutning, og vi kan se, at XG siger, at det er meget tæt. Jeg havde nok også hittet, fordi jeg godt kan lide tempo-gevinsten ved, at man hitter. Fordi ellers så bliver man angrebet. Godt slag af Sten Grønbæk. Det var ikke et returskud, men det var altså et fremskudt anker. Det er selvfølgelig helt drivende. Han trækker den lige lidt. Han vil lige være sikker på, at man ikke skulle ned og hakke løst. Men ankeret er selvfølgelig for godt. Det er et godt løbeslag, det der. Han kæmper for frihed. Kom så, Sten, nu vil vi gerne ramme. Ej, han bliver ved med at misse skuddene, når han skal bruge dem. Han er virkelig ikke heldig, Grønbæk. Godt slag, 5-4. Carsten Kruse skriver, at Monique Sten Grønbæk er helt rystet. Jo, det tror jeg. Og Jørgen Mohr skriver, at Harald var nummer 28 på Giants-listen i 1999. Ja, tusind tak, Jørgen. Så han er altså en tidligere Giants of Backgammon, Harald Johani. Så det er en legendespiller, vi har fået comeback af her. Og nu sidder han altså i finalen på Kypern. Det er sejt. Så han kan noget. Og jeg synes i øvrigt også, at han har spillet sig op. Han har også haft lidt nemmere at spille. Ikke noget specielt svært. Der har ikke været noget sådan, hvor jeg har været imponeret af, at han har fundet det rigtige ryg. Men altså, han er det mindste ikke fucket op, kan man sige. Det helt store siden game 1 og game 2. Så der var nok lige lidt åbningsnerver og lidt interferens i hjernebølgerne. Det er der jo tit, når man lige sætter sig ned og skal spille backgammon, så er det neurale net bare ikke tunet ind endnu, og tænker bare ikke det så klart. Man ser simpelthen ikke ryggene lige så godt, som når man lige er varmet op og kommet ind i flow state. Hov, Sten skulle faktisk løbe der. Svær beslutning. Det er jo fordi, at ræset er relativt tæt. Han har det stærkeste inderbord, og der er blot i bordet. Så nu bliver det lidt svært at satse på ræset for Sten, fordi han er jo blevet hængende med de to bagbrikker der. Men altså, jeg kan godt forstå ham. Og jeg kan se, at XG også eliminerede farven. Hov! Der var en fejl fra Harald. Han skulle spille 9-5, 2-1. Nej, undskyld, det var det, han spillede. Han skulle sikkert have spillet... Ja, der var nok en af de andre varianter, der var bedre. Det ser lidt, også lidt ufleksibelt ud, må jeg sige. Måden han rykkede den 4-1'er på. Nå, 6-3, nu har Sten så samme dilemma, men nu er det altså en stor fejl at løbe, fordi nu har Harald fået et 4-punktsbord, og der er ikke nogen blots i inderbordet. Så nu kan der altså ikke løbe, Sten. Nu er der simpelthen for stor risiko. I øvrigt, hvis man løber, så tror jeg, man løber ud med begge 2 bagbrikker. Men han er jo bagud i ræs. Han er bagud med 2 pips efter rykket. Godt spillet, Sten. Vigtigt, at du ikke taler dig selv ind i at løbe med en bagbrik der. Løbe for ankeret. Den spiller jo sig selv. Den 5-1'er.
4-3 til Sten. Nu kan det altså godt være, at han skal løbe til gengæld. Ja, det gør han, og han løber ret hurtigt. Jeg tror... Ja, okay, det er sådan en lille fejl, for nu har han så et pas, uanset hvad. Men det var mere forståeligt, at Sten løb der. For nu kom der et blot i bordet, og der var lidt mere strip. Okay, han tager den hurtige Sten, og det er altså en lille blonde at tage den. Han er nede med en pip, og han er selv begravet en lille smule, og Harald har al initiativet og angrebet. Ja, lille blonde for Grønbæk at tage den cube. Stens error rate er altså gået noget op her de sidste to partier, efter han startede vanvittigt flot ud med at spille 1, lav de første 6,5 partier. Ja, nu har han ikke problem med Grønbæk, han kommer til at tage det her parti, det er jeg sikker på. Han er nede i 10% chance nu. Vi skal have en joker, og det skal være nu. Og double 4 er nok også ganske okay. Nej, men de skulle have brugt en 4-3'er. Juliana Johansen Sølte Fejer. Jeg ved ikke, om jeg udtalte dit navn korrekt, Juliana. Men hun skriver, at han også var EU-champion i 2000. Og så skriver Michael Nielsen, at Johanni har et snit på 4,7 over 16 kampe på BG Studio. Ret imponerende er, at hovedparten af kampene er fra 2001 og tidligere, men ser ikke ud, som om han har spillet meget de sidste 15-20 år. Ja, okay, så han var altså rigtig skrab for 20 år siden. Tusind tak, Michael. Det var en fed kommentar. Ja, det er næsten det samme, om han laver 4 punkter eller bare flår en brik af. Hov. Den giver da skud. Så Sten, kunne vi ikke prøve at ramme et skud for en gang skyld? Det er ikke lykkedes dig de første 7 games. Nej, femmeren ligger der, og så den anden. Ej, der er vi altså uden noget rulleteknik. Ej, Sten Grønbæk. Det havde været rigtig godt at ramme den brik, fordi så kan han kunne rette op det nærmest med det samme, og så måske vinde 2 eller 4 point. Nu kommer han bare til at være badet 9-0. Ja, der er ikke noget gammon i den, og der er ikke nogen vinderchancer i den. Det er en gen position. Det er noget, jeg lige at sige, og nu er der faktisk en mikrosmule gammon i den. Ja, 4,7% gammon. Det gør ikke det store. Eller undskyld, jo, det gør det da. Det var da et superslag, han slog der. Okay, det var godt, vi fik 2 crossovers. Ja, vi skal altså dodge dobbeltslagene nu. Nej, hvor han heldig. Nej, hvor er det vildt. Ej, hvor han heldig. Okay, Sten rejser sig op. Sten skal have en pause. Han er nede 11-0. Han ryster, han ser helt tiltet ud. Vi Michael Vejle, hans kompagnon, strækker sig lige. Og Harald Johanni, han tager lige sine 4 point. Og så har vi så dagens dommer, som er... Hvad er det nu, hun hedder? Italienske? Er det Åh, jeg har glemt, hvad det er, hun hedder. Italiensk backgammon-spiller. Hvis der er nogen, der lige kan huske, hvad dommerens navn er, så må I gerne lige skrive det. Hun er en ret kompetent backgammon-spiller fra Italien. Jeg har simpelthen glemt hendes navn. Jeg kender hende udmærket, men jeg har glemt hendes navn. Ja, Joachim skriver... Det er jo helt absurd. Kenneth Olsen skriver, tag en pause, Sten. Og Gert Nielsen skriver, han sluttede lige af med 4 dobbeltslag. Ja, det var ret okult. Det var det sgu. Det var okult. Den måde, som han har rullet på vores kære modstander. Carsten Grose skriver, som Sten også selv skrev på sin egen Facebook, så har han også selv spillet nogle ugudelige kampe. Ja, det har han jo nok, eftersom han sidder i finalen. Det er nok svært at klage alt for meget, når man sidder her og har 2 liv. Men altså, det har da været ret okult.
Lock rate på 9,5. Indtil videre i XG 10 jokers mod 5 for Sten. Så men Sten har spillet lidt bedre. Han har spillet 4,5 mod 5,2. Så Sten har da spillet lidt bedre, og jeg synes, at Harald startede rigtig, rigtig skidt ud. Og jeg var meget glad for at se alle de blonder, han lavede, og det tegnede godt for fremtiden. Men så har han altså spillet sig op. Og jeg synes faktisk, at han har spillet ret fint de sidste 4-5 spil. Så hvad synes I om kampen indtil videre? Selvfølgelig er det et helt stort tema jo, hvor uheldig Sten har været. Men hvad synes I om deres spil indtil videre? Jeg går lige ud og tager noget ud i køkkenet. Vi kan eventuelt gøre det samme. Hold streamen kørende. Vi gider ikke at tage for mange seere nu her. Det er meget bedre, at I bare lige holder streamen kørende, mens der er pause. Og vi vender jo tilbage om få minutter igen. Så hold endelig streamen kørende. Men det er et godt tidspunkt nu lige at gå på toilettet eller gå i køkkenet og hente ny kaffe og kage. Ja, jeg kan se her, at Nick Blazier, notaren, lige tuner ind på den der 4-dobbelt blunder, som Sten begik ved at passe. René Andersen skriver, kedelig kamp, fine kommentarer fra Mark, utrolig bred held fra Harald, desværre. Ja. Juliana skriver, har smækket op på mit fjernsyn, a whole other experience. Det er nemlig rigtigt, Juliana. Det er sådan, man skal se bag gammel. Jeg skal op på fjernsynet, så skal man bare ligge i sofaen og slappe af med en kop te. Carsten Kruse skriver, virker ikke som om de bruger så forfærdeligt meget tid på at lægge en gameplan, strategi og det dybe spil. Hvad kan jeg sige til det, Carsten? Altså, det er jo backgammon jo. Det er jo ikke Stratego eller et eller andet spil, hvor man ligesom på forhånd kan lægge en gameplan. Men det gælder jo om i backgammon ligesom at hele tiden optimere ud fra, hvad er det for nogle terninger, man får. Og man ved jo aldrig, hvad for en vej spillet går. Og det er også derfor, at tit så det bedste ryg, det er noget, der ligesom holder alle spilplanerne åbne og maksimerer sin overall equity i alle spilplaner. Ikke bare maksimere din equity i en enkelt spilplan. Hvis der er nogen af jer, der har læst nogle af mine bøger, for eksempel Pure Strategy, min nyeste bog, der snakker jeg om det, jeg kalder value-ligningen. Og det er ligesom et framework til at forstå, hvordan at backgammon's strategi ligesom hænger sammen. Og ideen, eller konceptet med value-ligningen, det er jo, at man ligesom kigger på alle spilplanerne i sin helhed, og ikke kun fokuserer på en enkelt spilplan.
Og det er jo ligesom måden, man skal forstå værdien af en backgammon-position på, det er ved at kigge på alle de forskellige måder, man kan vinde spillet. Og der er jo fire, hovedsageligt fire store spilplaner i backgammon. Der er de offensive, prime og blitz, og du kan måske også godt kalde race for en offensiv gameplan. Og så er der den defensive gameplan, som er kontakt. Og det er, når man ligesom bliver hængende tilbage på et anker og prøver at ramme et skud i sidste øjeblik og vende spillet rundt. Og man kan nok også godt sige backgame. Der er nogen, der siger backgame, det er en femte gameplan. Men i min verden, der hænger backgame, det er sådan set bare en anden variant af et kontaktspil. Om det er et holding game, eller et debanker game, eller et backgame, eller et one man back holding game. Det hele er sådan set kontakt gameplanen. Så jeg ved ikke rigtigt, om det er fordi, at de på den måde ikke... Eller om man så skal bruge tid i spillet på ligesom at udtænke en gameplan. Altså Sten, han er jo så dygtig og så erfaren, at han kender jo alle de forskellige gameplans. Så han navigerer jo bare sin vej igennem spillet, ud fra hvad det er for nogle slag, han slår. Og hele tiden sørger for at maksimere sin equity. Og det er jo det, backgammon er. Det er altså, at du er equity manager, når du er backgammon-spiller. Du er ikke selv herre over udfaldet. Du kan kun... manage den equity, du nu engang får stillet til rådighed via de slag, du slår med terningerne. Så ja, så det var en lidt lang kommentar til den. René Andersen skriver, speaking of Stratego, hvorfor har vi ikke et side event til Nordic, hvor man kan spille Stratego? Nå ja, så skriver Carsten igen her. Nej, men snakker om spillet efter de første på åbningsrull. Ja. Jeg har ikke så meget yderligere at sige til det. Lars Valentin skriver, så hellere 10 kroners Ludo. René Andersen siger så, Ludo er for helbredet. Og Lars Valentin skriver, 10 kroner hver gang du bliver slået hjem. Og nummer 4, henter øl og pizza. Det lyder faktisk som et godt spil. Jeg kunne godt spise pizza lige nu faktisk. Men jeg må hellere lade være. Nå, vi har lige fået en besked fra Tom van der Kasch. Den vil jeg lige hurtigt afspille. Nej, nu når vi det ikke. Det må blive næste pause. Jeg har lige fået en voice besked fra Tom van der Kasch. Fulheim skriver, Inja fører 3-2. Stærkt, Inja. Vi sender masser af god energi til Inja. Jonas Model skriver, Prime vs. Prime. Jonas, mener du, Prime vs. Prime er en spilplan i sig selv? Jeg vil nok bare sige, at det var begge spillere, der prøver at apply Prime som deres primære spilplan. Hvad skriver René? Mark, hvornår får vi lov til at møde din smukke hustru? Jamen altså, det er jo ikke sådan, at jeg gemmer min hustru. Hende er der masser af, der har mødt. Så René, hvis du ikke har mødt hende endnu, så er det jo... Ja, det må vi jo gøre noget ved, så. Skriver Juliana, kan vide, hvad der foregår nu i Stens hoved. Hvordan vinder jeg den kamp? Og så skriver Fugle, Sten ved godt, hvad der foregår. Ja, Sten ved selvfølgelig godt, hvad der foregår. Han ved udmærket, hvordan han skal adjuste sin strategi nu her. Og spille som trailer i kampen. Det er slet ikke noget problem. Altså, det kræver bare held jo. Sten vil formentlig komme til at spille bedre, end han har gjort indtil videre. Tror jeg, fordi at 4,4, altså, det ligger helt klart over Stens gennemsnit. Han ligger over snitter i de lave træer, mellem 3,5 og 3,0 i landsholdsdatabasen. For holdkampsturneringer osv. Så, Sten ved udmærket godt, hvad der foregår her. Nu skal vi til at gå i gang igen. Sten har headphones på. Kom så, Sten.
Nå, han tager lige åbningsrullen. Kom så, Sten, lad os tage joker time. Jo flere, jo bedre. 1-2, ja okay, det ikke det vilde, men altså det er da okay. Det rammer lidt. Og så skriver Janni Beider. Beider for hustruens iPad. Ah, så det er Søren Beider, der skriver for Janni Beiders. Jeg tror, at Søren Beider, han ikke følger med live. Jeg tror, han er kommet med lidt sent. Hov, Sten. Hvad var det? 6-3? Nå, det var en lille fejl at lave 5 punkter der. Hvordan skulle man ellers have spillet den? Nå, jeg sad lige og læste kommentarer i stedet for. Så Sten, I må gerne lige skrive, hvis der var nogen, der så, hvordan man skulle spille den 6-3 for Sten der. Fordi det var forkert at lave 5 punkter. Jeg tror måske, han skulle spille 13-7 og splittet. Så det simpelthen ikke havde givet direkte skud. Eller dobbelt skud. Eller hvad det er. Jonas Madel skriver, hvad siger equity nu? Ja, ja, det er et godt spørgsmål, Jonas. Jeg prøver lige at slå det op. Jeg har en match equity tabel her. Eller jeg googler det. Nå, han skal da bare lave 5 punkter her. Det kan da ikke være så svært. Okay, han overtager selvfølgelig, om han skal ud og opnå frihed og spille 22-15, men så bare give en masse skud. Jeg kan kun lige finde et match equity tabel, der går 10 væk ud. Hvis der er nogen, der har styr på match equities herfra, så må I gerne skrive dem. Jeg tror ikke, det er meget. Altså, for eksempel, det er sikkert sådan noget 15% eller sådan noget. 13-14-15% eller sådan noget. Ah, okay, så Søren Beider, han ser med live. Det, han er ikke delay. Han var bare lige lidt delayet med at svare på den kommentar. I øvrigt, hvis I ikke allerede abonnerer på Bergamon Galaxies hjemmeside, så gå lige ind og abonner. I skal bare trykke på abonner-knappen og den der lille klokke der, så, notification-klokke. Fordi vi laver så mange gode Bergamon-videoer. Og hvis I allerede sidder og ser med på den her stream, så betyder det altså, at I godt kan lide at se Bergamon-videoer. Og vi har uden tvivl den bedste Bergamon-kanal på YouTube. Det kan der vist ikke være mange, der er i tvivl om. Så I må lige huske at abonnere og trykke på den notifikationsklokken her på YouTube. Nå, det var en lidt aggressiv cube, når man fører 11-0. Den er meget nem at tage. Godt spillet, Sten. Den kender selvfølgelig, Sten selvfølgelig godt til den her. Der er meget kontakt tilbage. Okay, dobbelt 5. Ej, var han heldig. Gud, var han heldig. Og han blitzer selvfølgelig og laver 1 punktet. Og tonsvis af gammeren i den her position, efter han laver 1 punktet. Jeg kan godt lide, at han lige tænker over det. Fordi man kan jo selvfølgelig godt overveje at spille. Altså, havde der været sådan noget DMP, så kan man måske overveje at spille bagfra. Men altså, der er jo meget mere gammeren i at blitze her, og så lave et 5-punktsbord. Og når han laver 5-punktsbordet, og Sten danser, ja, han fandt det rigtig ryg. Nu vil Sten altså gerne ind med en 2, eller så bliver han slået hjem. Og Juliana skriver, the devil's eye, double it. Ja, det er the eyes of Shiva, fra Ramesh Balakrishnan. Det er et klassisk rull. The eyes of Shiva. Jeg har hørt, at Ramesh arbejder på et nyt track, som forhåbentlig snart ser dagens lys. Så skriver Carsten Kruse, ja, man skal spille skak, hvis man ikke vil have held med i spillet. Ja. Nå, Stenen bliver altså godt og grundigt blitzet her. Det er ret vildt, så uheldig han er. Det er næsten komisk. Han kommer altså til at være bagud 15-0 her. Okay, det hjælper en lille smule. Han lige kunne få en enkelt 2'er.
2-1. Og Harald Jomani altså, eller Johani altså nede i i sub 5 PR nu. 4,9 ligger han i. Så Harald har helt klart spillet sig op, må vi sige. Mens Sten han ligger i de der 4,7 eller sådan noget. Vi skal have nogle 2'er Sten. 4,6 til Sten. Godt slag for Harald for clearet 6 punktet. Dobbelt 3. Er det godt eller skidt? Jeg tror faktisk ikke, det er et specielt godt slag for... Det var en kæmpe blunder, det der. Det var nemlig en... Okay, det er en regel. Det er en strategiregel her, jeg nu giver jer, kan jeg se jer. Man vil ikke lave to gaps. Man frygter altid at have to gaps foran ankeret. Så det var den regel, som han brød med her, Harald Johani. Man vil ikke have to gaps foran modstanderens anker. Så derfor så blev han nødt til at clear 4 punktet og bare tage en brik af for at overholde den regel. Ved at tage 4 brikker af, så clear han det forkerte punkt og risikerer altså at få et dobbelt gap foran modstanderens anker. Og det er virkelig det, vi prøver at undgå. Wow, Sten han har et backgame nu. Der er altså skud i den her. Der er faktisk dobbelt skud i den. Ej, det er et heldigt slag. Han undgår at give skud. Havde det været en 2'er, så havde det været et dobbelt skud. Men altså, der er der stadigvæk noget dobbelt skud. Lad os håbe, Sten kan få et dobbelt skud nu her. Jeg ved ikke, hvad Sten tænker på her. Er han bange for at tage backgammon? Du skal selvfølgelig bare spille 2 ned, Sten. Altså, hvad er det, du tænker på? Du må da ikke bryde dit anker her. Nå, venner, du kan se det. Det er på grund af træerne. Træerne eller toerne. Han overvejer, jo okay, Sten overvejer faktisk at bryde et anker her for at åbne op, således at modstanderen er tvunget til at spille sin toer. Men altså, jeg tror det er bedre at tage træerne, fordi træerne er et højere slag, det vil sige, der er færre numre, hvor at... Nej, det er forkert det her Sten, tror jeg. Er det ikke det, eller hvad? Wow, godt spillet Sten. Det var rigtigt, det følger ikke ske. Og han får dobbeltskud, han får trippelskud. Wow, hvor er det flot spillet Sten. Det var nemlig et meget svært ryg, han havde der. Jeg håber, at jeg selv havde kunne finde frem til det rigtige ryg. Jeg tror, at jeg bare havde blevet stående på mine ankre. Hvis jeg skal være helt ærlig, men det var et super flot spil, rykker Sten. Yes, du har den Sten, du har retoplingen her. Du har den dobbelt blots. Så det betyder, at du kan have mulighed for at få 2 brikker i sovsen. Og hvis han får 2 brikker i sovsen, så er markedet tabt. Så er han kæmpe favorit. Så det her, det er altså en reknold. Nej Sten, du... Ej, den skal du ikke misse. Hvorfor fandt han ikke den reknold? Den er lidt skuffet over, at han ikke finder. Der er så lidt at risikere. Og nu har du tabt dit mark. Okay, det var faktisk et rigtig heldigt slag, han slår der. Ja, nu er det nærmest ingen volatilitet. Så han kan ikke doble herfra. Jeg er skuffet over Sten, at han ikke fandt den cube. Det må jeg skulle sige. Hvad siger I til den, venner? Ej, 6-1 var han heldig. Hold da op, var han heldig. Nej, dobbelt dans. Det er utroligt. Nej, hvor er det vildt. Nej, en vild sekvens. Det er simpelthen for vildt. Okay, Sten, han laver i det mindste et dobbeltakker. Så der er en lille chance for, at han tog et. Okay, han får skuddet. Kom så, Sten. Ja, det blev lige... det var faktisk en lille fejl. Han skulle ikke have taget brik af det, han skulle minimere skud. Og Sten rammer. Puha. Puha. Selvom Sten han er ret stor favorit nu, så er der så grunden til, at han ikke skal redoble, det er, at der er ingen volatilitet i den her position. Han skal lige vente til, han får lidt bygger til at lave en 6 prime. Det er en god etter, han får der, Harald, desværre.
Nå, Sten han skal bare prøve at maksimere sin outfield control nu her. Og sørge for, at han får skud, hvis det nu er, at... Hvis det nu er, at... at Harald slår den 6'er. Okay, så XG4-ply lader til bedst at kunne lide 17-16 og 23-20. Men altså, de er meget tæt i værdi, mange af de bedste ryk her. Det handler bare om at få en god outfield control. Åh, det var heldigt. 6'eren lå der. Den lavede Sten Grønbæk også tidligere i kampen. Spørgsmålet er, hvad Sten gør, hvis han får en 5'er. 4-1, jeg tror, han skal ind og hakke. Skal han ikke det? Ja, nej, det skal han ikke. Det skal han ikke, fordi nu har han altså 2 blots. Ja, og nu bliver han slået hjem. Det var en fejl af Sten. Det var en fejl af Sten. Altså, jeg kunne nemt selv have lavet den fejl. Det var mit første indtryk, var nemlig, at man skulle ned og hakke. Men der var for lille gain og for stor risiko. Det har været bedre bare at holde den 5-point. Der er også det, at han behøver ikke at angribe så langt fremme nu. Han kan bare satse på perfekt outfield control, og så kan han meget nemt ramme, hvis det er, han slår den 6'er. Så det var altså derfor, ja, nu har Sten ligesom ødelagt sin 5-prime, ikke? Så det var faktisk den forkerte. Det var den forkerte, hvad kan man sige, strategiske beslutning, Sten han tog. Fuglheim skriver, at Inja er foran 5-3. Stærkt, Inja. Nu holder føringen ved lige. Og Sten prøver stadig bare at maksimere sin outfield control. 6-4. Okay, her er dejlig outfield control her, Sten. Double 6 misser. Er der andet, der misser? Jeg tror, double 6 er det eneste, der misser. 5. Okay, det er bare forced move derudaf. Okay, ja, yes. Og så er 5 prime. Godt spillet, Sten. Og så slot til 6 prime. Vi skal slotte til 6 prime her. Også fordi, hvis 2 sekseren kommer, så tror jeg ikke, at vi har så meget imod lige at blive slået hjem. Yes, godt spillet, Sten. Godt spillet. Og så har vi dans. Og oh, her er der faktisk lidt volatilitet, fordi at en 12'er laver 6 prime. Et 4. Hvad med nu? Nej, vent lidt. Nu skal vi lige tænke os om, fordi der er jo kun én brik i sort. Sorry, det er mig, der er helt væk. Undskyld, venner. Fordi der er jo kun én brik i sort nu her, og der kan aldrig være andet. Og modstanderen har 9 brikker af, så det vil sige, selv efter Sten, han laver close-out, hvilket vi må formode, han gør nu, når han har 6 prime. Den kan han nok ikke fuck op. Så er Sten faktisk stadigvæk underdog. Fordi hvis nu, at modstanderen har haft 8 brikker af, så er vi jo 50-50. I det her tilfælde har han 9 brikker af, og en enkelt brik, den betyder ca. 8%. Så lige nu, der har Sten 39%, og hvis han lige får rullet sin prime færdig, og lavet close-out, så har han så 41-42% i den her stilling. Alt afhængig af spærretjek og fordelingen. Double 5, det er dårligt slag. Nej, det er ikke så dårligt et slag, det er faktisk fint nok. Det er godt for seerne, fordi det speeder processen lidt op. Ja, det er jo bare en rullende 6 prime her, der bliver rullet frem et felt ad gangen. Den ved Sten selvfølgelig lige, hvordan man skal spille, og så bare noget slotte, ja, det er klart. Bare slot den prime. Og så har vi så close-outet. Og så har, fordi på grund af spærretjekkerne ikke er optimalt placeret endnu, så ligger Stens vinderchancer stadigvæk lige under 40%. 2-1, det er et godt slag, fordi du får en god spærretjekker ind på 5 eller 6 punkter. Og 6-1, jeg tror man bare spiller 13-6. Så har man 2 af sine gode spærretjekker, så nu kan vi se, så hvis han spiller 13-6, så er hans vinderchancer op på 41,2%. Det er fordi hans spærretjekkerfordeling lige er blevet optimeret. Double 6, den er fin. Den er nemlig fin. Nu er vi oppe på 44%. Vi er stadigvæk ikke en dobling. Her skal vi følge Robertis regel, som siger, at det er først, når vi er 5 brikker af, mindre af end modstanderen, at vi begynder at overveje doblingen. Lige nu der er vi altså 7 brikker mindre af.
Nu har vi 6 brækker mindre af. Vi vil meget gerne se en dans nu her. Det er kritisk. Yes, det er vigtigt det der. Og vi er tæt på dobling nu, men vi er der ikke helt endnu. Yes, vi er lige en enkelt brik fra. Sådan, det var en brik der. Nu var vi på 55% vinderchancer, ikke? Nu får vi en brik mere af. Så nu er vi lige præcis 5 brikker færre af end modstanderen. Så hvis modstanderen danser, nu har vi doblingen. Nu har du den, Sten. Den er meget klar. Det er lige ud af de gode gamle Roberti-bøger der. Du har 5 brikker af færre end modstanderen. Så nu er tiden inde. Yes, sådan, Sten. Super. Godt spillet, Sten Grønbæk. Den har han helt tjek på. Og han tager den også. Det skal han også. Det er lidt irriterende slag med den etter der. Den giver en lidt ufleksibel position. Ej, han kommer ind med det samme. Vi havde godt lige kunne bruge en enkelt dans mere. Så Sten. Åh, sådan. Endelig har vi noget held. Wow. Tænk engang. Kom så, Sten. Den, okay, den er ikke, jeg må ikke jinxen. Den er ikke helt slut endnu, selvom han er stor favorit. Åh oh, nej, han har faktisk chancen. Åh, oh, var det sygt, hvis han kommer til. Lad det være. Det var under 2% han havde sidste runde. Sten er med i kampen. Wow, sikke et sving. I stedet for at være nede 15-0, så kommer han altså på 11-4. Utrolig godt spillet af Sten i det spil der. Det var et langt og svært spil. Han lavede kun en enkelt fejl, og det var 4-1, hvor han går ind og hakker løs på 2-punktet. Og det kan man altså godt forstå. Og Sten, han er under 4 igen nu i PR. Han er nede på 3,9, tror jeg. Ja, 3,9. Tag også åbningsrullet her, men det gør ikke så meget, når det er bare 5-1. Vi har Ramesh Balakrishnan på linjen. Hallo Ramesh. I'm good, my friend. How are you? Dobbelt 3 til Sten Grønbæk. Aha, der kunne Sten faktisk have spillet den offensivt. Han spiller den standard, kan man sige. Det er som regel altid rigtigt at spille den der variant, som Sten spiller. Men når man har stort bagud i ræset, så kan man overveje at spille den offensivt, som er 13-10 og 6-3 med 2 brikker. Jeg tror, du skal lave 3-punktet her, Sten. Okay, det er totalt toss op. Det er fuldstændig toss op. Ja, der er så det, at Sten, han har jo ligesom lavet det fremskudte anker, så derfor så stiger hans prime value jo, hvis han kan få fanget modstanderen i et prime spil her. Jeg laver bare 3-punkter her, fordi det er 0 skud. Ræset betyder stadig en del. Ja, 3-punkter er lidt bedre, ifølge plus. Ramesh, are we gonna see you again soon, doing some commentary or playing some international matches? Okay, ja, fint nok spillet, Sten Grønbæk. 10-punktet blokker. Og hvad med den her? Hvad skal vi lige stoppe op og overveje, om der er cube her, Sten? Der er det, det er en stor cube, det er en blond, der ikke er cube her, Sten. Nej, Sten, hvorfor dobler du ikke? Der er jo monster meget volatilitet her. Hvis du laver 5-punkter, så tager du dit marked. Det er altså en blonder. Og jeg synes, den ser meget klar ud, den her. Altså, ræset er endda lige. Måske tror han, at han er bagud i ræset, fordi modstanderen har en blitzposition. Men jeg kan simpelthen ikke se nogen undskyldninger her, hvorfor Sten ikke dobler her. Ej, det er altså lidt skuffende, synes jeg. Jeg synes, det var en meget nem position, det her. Den er ikke specielt kompliceret. Okay, godt spillet med 6-4 til gengæld. Altså, han er ikke topskarp i dag, Sten, synes jeg. Det kan godt være, han er lidt påvirket af en lang backgammon uge, og måske er lidt træt, og har været lidt spændt og nervøs, måske ikke sovet så meget. Fordi han virker ikke. Altså, han har jo selvfølgelig sit høje niveau, og det kan vi jo tydeligt se. Der er mange ryg, han bare rykker fuldstændig gnidningsfrit og uden at bruge tid. Men jeg synes bare ikke, han har den der skarphed, som han plejer at have. Han har lavet lidt for mange fejl. Den her kamp burde han faktisk ligge nede og spille i de lave toer. Men altså, han ligger jo og spiller omkring 4,0 indtil videre. Ikke? Så, ja. Okay, den her dobling kan han selvfølgelig ikke overse.
Ja, tak. Okay, den bliver taget hurtigt. Sådan, så kører blitzen. Så kører den, Sten. Vi hakker fempunktet i hans fjes. Og så ruller blitzen. Kan vi få en dans? For en gang skyld kunne vi få... Åh, oh, der firen ligger der. Det er godt, han... godt den anden terning røg ud over bordet. Og så må vi have vores kvindelige dommer. Vi har stadigvæk ikke fået noget navn på den italienske kvindelige dommer. Ej, 4-5 var han heldig. Satans også. Og Sten danser. Nej, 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 nej. Det var så flot en blitz. Det var så flot en blitz. Ja, nu kommer modstanderen ud og... hvad tænker han på her? Altså, det er da så drivende, som noget kan være, at hoppe ud og lave 16-punktet, som bare lukker fuldstændig ned for alt offensivt fra Grønbæk her. Han overvejer at lave 11-punkt. Okay, det er faktisk ikke en blunder. Jeg troede, det ville være en blunder. 11-punkt er selvfølgelig et rigtig stærkt punkt her, fordi det byggebrikker til 5-punktet, og den udvikler hans position, men... Det kritiske er jo selvfølgelig, at han er fanget med en bagbræk ned på 23 punkter. Og det kan han løse ved at spille 23-16. Ja, han finder det rigtige ryg. Godt spillet, Harald. Nej, Sten danser igen. Ej, hvor er han uheldig. Fugle skriver, Inja førte i datid 5-4. Men napper en fireknold i en træruls. Ej. Og ruller sit passlag. Så hun fører 9-4. Stærkt ind, ja. Og Max 187 skriver, loving the partisan commentary. Ja, sådan er det, Max. Jeg ved ikke, om du forstår dansk, eller om det er sgu lidt farvet og biased, mit kommentatorspor her. Altså, Sten Grønbæk er jo en god kammerat for det danske bergammermiljø. Så, og jeg har aldrig mødt Johanni. Så vi holder selvfølgelig med Sten. Det er jo en dansk bergammerstream, vi har gang i her i dag på Bergammer Galaxies YouTube-kanal. Det er lidt uortodox. Vi plejer jo at lave alt vores materiale på engelsk. Men vi tænkte, at nu når det var, at Sten Grønbæk han sidder i finalen her på Kypern i den største backgammon-turnering i verden, spiller mål på antal af spillere og en kæmpe kæmpe pengepræmie, så tænkte vi lige skulle lave en dansk stream. Signalet hakker lidt. Jeg tror det er fordi at Nick Blazer bruger plus plus analysen. Det skal han ikke gøre. Jeg tror, at han slår 2-1 her og hakker, desværre. Ja, det er en 2-1, der hakker. Ja. Og så er det jo så, at jeg tror godt, Sten vil gerne have en 2'er her og få et dobbeltanker. Og det fik han så ikke. Men han har ikke timing til et bagspil. Så han vil ligesom skulle løbe alligevel på den ene eller på den anden måde. 5-3. Ja, jeg tror ikke, han vil plante en byggebrik. Eller en sparebrik på 10 punkter. Ja, nemlig godt spillet. Godt spillet, Harald. Fordi han vil ikke brække en sparebrik på 10 punkter. Det er jo det punkt, der skal clears. Double 6. Wow. Hov. Var det ikke et ulovligt ryk? Okay, han rettede det lige. Det var et ulovligt ryk. Ja, altså desværre. Sten bliver slagtet. Sten bliver savet midt over i det her parti. Det var så flot en blitz, han havde kørende for sig, og så ruller han 5-4 flyveskud for baren, efterfulgt af en dans. Efterfulgt af 2 danse, faktisk. Så Sten bliver savet midt over, og kommer til at være bagud 15-4 her, desværre. Max 187 skriver, I'm from Sweden. I think we played football against each other when we were young. I played for Malmö FF. Okay, Max. Ja, jeg spillede for Brøndby dengang som ungdomsspiller. Vi spillede tit mod Malmö. Er du årgang 86?
Hvordan siger man 86 på svensk? 86. Nå. Sten fik heldigvis en 4, og han har da 40% chance for at redde gammeren her. Kom så, Sten. Jeg tror, hans gammon save, ja, den er stadig omkring 40%. Godt slag, Sten Grønbæk. Den redder nemlig den brik hjem til 6 punktet, uden at spille nogen pips. Ja, han er favorit til at redde gammon nu. Det er også et udmærket slag. Ja, jeg tager, okay, fair nok. Han er favorit til at redde gammon nu, Grønbæk. Ja, det er ikke noget godt slag. Godt have haft noget, der var lidt højere. Neutralt slag. 5-3. Otiseks. Igen et neutralt slag for Sten. Han er lidt i problemer nu. Nu er en underdog til at redde gammeren. Okay, det er godt det der. Det er godt. Okay, han ved godt, hvordan man skal spille den. Ligner det. Kom så, Grønbæk. Lad os få den etter. Han vinder faktisk hver tredje gang, efter han får en etter her. Så vi skal starte med at få en etter. Nej, okay. Nå, han redder gammeren. Det var da altid noget. Dobler pas. Udmærket gammon save, Sten Grønbæk. Han har spillet 3,7 indtil videre, og at Harald Johani har spillet 4,8. Hvis I ikke allerede har liket den her video, så må I meget gerne lige like den. Det viser, at YouTube-algoritmen, at vi laver gode videoer på Backgammon Galaxy. Og det hjælper så med at sprede Backgammon-videoer ud til alle mulige nye folk, som ikke er vant til at se Backgammon-videoer. Nå, det er meget sjovt, at han slotter 5 punkter der med 2-1 i åbningen. Harald, selvom han fører kæmpestort. Og det er også lidt sjovt, at Sten ikke reslotter med 2-1. Han er jo bagud, og der er duplikation og alt muligt. Det undrer mig lidt. Hov, lille fejl. Det er en lille fejl at spille sådan der. Ja, det er lidt for mange blots. Det er lidt for mange blots. Det var en lille fejl af en halv blonder af Harald. Sådan, Sten. Vigtigt returskud. Meget vigtigt faktisk. 2-6, ja. Og så skal vi lige have endnu et returskudsten, og så begynder, hvis vi kan ramme her, det kan vi, dejligt. Nu er vi ikke langt for en dobling faktisk. Selv hvis han slår den dårligt, sådan noget 2-6-agtigt, et eller andet kedeligt. 3-1. Altså, vi er ikke langt for en dobling her. 2-1. Ja, det var faktisk en dobling. Han skulle faktisk doble på grund af det matchscoren. Tre brikker på 24-punktet er en kæmpe svaghed fra Harald. Okay, dobbelt 2, det er et godt slag, fordi det er en 8'er. Oh, han kunne også have lavet 20-punktet. Det var close. Nå, Sten skal spille en lidt ulækker 5-4, og jeg kan ikke rigtig se andre varianter end at stable op. Dobbelt 3. Sikkert et godt slag, han slår der. Det er svært for ham at fejlspille den her dobbelt 3'er.
Jamen, det var, den er dog ikke helt god, den der. Tror jeg. Ja, det er næsten lige meget, hvad han gør, så gør han sin position markant bedre. Lille fejl, han kunne have spillet noget, der var lidt bedre der, Harald Johanni. 3-2. Igen et lidt akavet slag for Sten Grønbæk. Altså, han har jo en super stærk på sit 6 punkt. Og derfor så tror jeg, at man bare skal spille, ja, 6-1. XG bekræfter. Udmærket spillet Sten Grønbæk. 3-1. Den kan man også spille på mange måder. Ja, det var faktisk okay spillet. 6-3. Hvordan spiller man den? Den er svær at spille, hva'? Hvordan rykker man den? Fordi så er det sådan noget med, okay, XG kan godt lide at spille 2 for 8 punktet, eller løbe hele vejen, eller spille, eller hitte med 3, ja. Hitte og løbe. Men hitte og løbe, det er godt nok løst. Det er altså et 4-punktsbord, vi er oppe imod her. Okay, godt spillet, Sten. Det er udmærket spillet. Det var næsten det optimale ryk. Det er altså ikke nogen nemme beslutninger, han har sig her, Sten Grønbæk. Ja, og hvad så med sekseren? Ja, altså jeg kan godt forstå, at han rykker sådan der. Jeg tror også, det er det ryk, jeg selv havde rykket. Jeg tror, det er fint nok. Nu fik han den ikke lige med, Nick Blazer der. Nej. Ja, men den slår ikke ud på XG, så det var ikke nogen fejl. Godt spillet, Sten Grønbæk. Nå, nu bliver han så ramt. Men han har da nogle returskud. Han har da nogle joker på baren her. Hov, det var en kæmpe blunder. Jeg var lige at hente hende der. Det var en kæmpe blunder at spille 2 ud, sådan der med 4-3. Okay. Joachim skriver, hvad havde det optimale været? Ja, jeg ved det ikke lige helt, Joachim. Det gik lidt stærkt, og der var ret mange varianter at vælge imellem der med den 6-4. Jeg tror, det var 6-4, du snakker om. Eller så var det 3-1'eren til Harald. Jeg savner stadigvæk nogen, der lige skriver, hvad det er, vores kvindelige dommers navn er. Fordi jeg kan ikke huske hendes navn. Er det Isabella Orsini eller sådan noget? Nej. Stephanie. Jeg kan ikke huske. Hun er italiensk backgammonspiller. Jeg må gerne lige skrive hendes navn i chatten, for det går jo ikke, at vi ikke til sådan en stor finale, at vi ikke kender dommerens navn. Hov, det var en kæmpe cube, han misser her. Der misser han altså en stor cube. Den slog ud som rød på XG, så det var en blunder. Ja, fordi der er volatilitet og høje vinderchancer. Så det er jo lige sådan noget, man godt kan lide, når man er foran i kampen. Der bliver du nødt til også at have høje vinderchancer. Og du kan faktisk ikke lide alt for meget volatilitet. Ja, nu er den så blevet for god til at doble. Det er meget sjovt her, at maskinen bedst kan lide, eller XG kan bedst lige 13 til 6. Det er nok fordi, at det er den mindst volatile. Du kan simpelthen ikke miste din dobling. Juliana Solte skriver Leila. Spørgsmålstegn. Jeg kan meget godt lide, at du bare gætter navnet, Juliana. Det er nok bedst, hvis der er nogen, der ved, hvad det er, hun hedder, skriver det, hendes navn i chatten. Men det er meget sejt, hvis du bare lige kunne gætte hendes navn.
Okay, det er et 23 punkts ankerspil her. Så igen, det er noget, hvor der er meget høje vinderchancer. Relativt lav volatilitet. Så det er meget nemt at doble for Harald her, men det gør han altså ikke. 3-6. Og det var jo en fejl, altså det er en grønbæk, really? Den er for god til at doble. Okay, du skal selvfølgelig hakke, Sten, der er ikke så meget. Du skal selvfølgelig hakke, ja. Jeg ved ikke helt, hvad det er, han tænker over her. Sten, overvejer han at slotte med femmeren, eller komme ud med femmeren, eller hvad? Nå ja, man kan faktisk komme ud med... Ja, okay, fint nok. Det var så også XG's ryg, men på plusseren, eller på plus-plus, der sagde han faktisk, kom ud var marginal bedre. Ah, det er et grimt slag, det der. Sådan. Kom så, Sten. Nu har vi en lille åbning. Den er ikke stor, men den er der. Vi vil gerne lave 4 punktet i hans fjæs nu. Ja, det er noget rigtig godt slag. Ja, det, altså det er okay. Det er okay. Vi kommer ud og hitter ud i outfielden. Så er det så nu, vi skal håbe, at han danser. Der er rigtig mange returskud her. Ja, det er der dem. Det var faktisk en dobling. Det er meget sjovt. En volatil position, hvor leaderen skulle doble. Ah, det var skidt. Nu er den så for god til at doble. Hov, det var en airball. Det var en kæmpe airball. Sten får endnu en chance. Wow, der var Sten heldig. For nu har han altså en chance for lige at komme ind og konsolidere. Ellers så var han bare blevet sad midt over, hvis han var blevet ramt her, og der havde været 2 prikker på barn. Godt slag, Sten Grønbæk. Dejligt slag. Yes. Ej, kunne han ikke være lidt samarbejdsvillig og lige danse her, stå over den her tur? Nej, jeg så etteren først. Og Haralds PR ligger nu i 5,3, mens Sten ligger i 3,6. Ja, der skal punktskiftes. Der skal helt klart punktskiftes. Man vil ikke give modstanderen en chance for at få et dobbeltanker. Det er ikke så sjovt lige nu. Lad os tænke Grønbæk. Altså han har jo selvfølgelig stadigvæk et liv tilbage, ikke? Så selv hvis han skulle falde af i den her kamp, så har han jo stadigvæk et til liv at gøre godt af. Wow. Dobbelt 5. Hold op. Det er meget sjovt, at XG siger, at det er et pas, uanset hvad han rykker her. Men mindre han rykker noget forkert, så kan det være for god. Jeg tror ikke, at Harald kommer til at doble her. Men det er fordi det er et pas, fordi at der er simpelthen ikke timing til at spille et bagspil her. Hov, dobbelt 1. Wow, katastrofeslag. Igen har Grønbæk en lille åbning. Grunden til, at det ikke er nogen fejl at miste den cube, eller ikke nogen stor fejl at miste den cube, det er fordi, der er så lav volatilitet, og doblingsvinduet er så snævert på grund af scoren. Ja, nu kan det godt være, at han godt kan finde cuben her, fordi nu er der så meget lav vinderchance. Nej, han dobler stadigvæk ikke. Okay. Han dobler stadigvæk. Nu var der altså en fejl at ikke at doble, ja, fordi den er ikke særlig farlig. Der er på ingen måde timing til at spille bagspil her. Grønbæk skal jo løbe for sit anker. 4-2. Ja, han skal ud med 4'eren, og så tror jeg, at han skal spille 4-2 med 2'eren.
Det er meget sjovt, at XG4 plus synes, at det er lidt bedre at løbe hele vejen. Jeg havde nok bare blevet... Nå, undskyld. Man er jo inden for 6 pips rækkevidde på 16 punkter. Ja, det er fint nok. Så det kan så bedre lige det ryk også. Okay, kan vi få noget dårligt? Der er dobbelt hit. Okay, Sten, nu er det altså nu med den femmer. Nu er det nu med den femmer. Ja, tak. Han lever. Nå, så kommer cuben så. Interessant. Åh, den er svær, den her grønbæk. Okay, vi kan se, maskinen siger, det er et pas på 3 ply. Ret stort pas, men som et menneske, der sidder over bordet, der er det her virkelig en svær beslutning. Der er kæmpe blunder potentiale. Au, au, au. Den er svær, den her. Kan jeg vide, hvad Grønbæk finder frem til her? Jeg tror altså, han ender med at tage den, hvis jeg skal være ærlig. Hvad tror I, han gør? I må gerne lige skrive i chatten nu her. Han kommer til at bruge noget tid på at tænke over den her. Så I kan roligt bruge lidt tid på lige at skrive i chatten, om I tror, han tager den, eller om I tror, han passer den. Det er en meget taktisk position, det her. Og med det, der mener jeg, at det afhænger rigtig meget af terningkombinationerne og sandsynligheder. Der er ikke så meget strategi i den her position. Den er meget mere taktisk. Så det er sådan en position, som computeren er rigtig god til at spille og til at vurdere. Så Sten, han sidder og kigger på, hvis modstanderen nu danser, hvilket sker 16 ud af 36 kombinationer, så kunne jeg jo nu komme ind med 20 ud af 36 kombinationer. Så det er jo cirka hver 4. sekvens, hvor det sker. Og hvis det sker, så har jeg jo ret gode vinderchancer, tænker han. Men så er der så alle de andre sekvenser, hvor især dem, hvor modstanderen kommer ind med det samme, og så er der den anden fjerdedel, hvor modstanderen kommer ind, og stikken ikke kommer ind, der er han, ja, der er han på skideren, for at sige det mildt. Ikke? Og så er der så dem, der, hvor de begge to kommer ind med det samme, og så er vi tilbage i sådan en situation, hvor Sten bare står underdog. Han er altså han er stadigvæk fanget på 2-punktet. Selvom det ikke er en prime formation, at Harald Johanni har her. Men det er, han har altså prime value, fordi der er stadigvæk 2 brikker fanget bag 4 prime punkter. Nemlig 3, 4, 6 og 7 punktet. Der er mange, der skriver forskellige kommentarer. Okay, min prediction var korrekt, at det er en svær position det her, fordi Sten bruger meget lang tid på den. Og der er seriøst blunderpotentiale. Altså, jeg er ikke skuffet over Sten, hvis han tager den her, og han begår en dobbelt blunder, fordi den er meget svær. Jeg var skuffet, da han begik sin 4 dobbelt blunder. Den synes jeg ikke var svær. Hvor modstanderen dobblede for barn. Han tænker og tænker, han tager den, ja. Jeg føler det, da jeg kaldte den. Han tog den desværre, og hans PR er nu over 4 igen, tror jeg. Okay, så det var den sekvens, hvor at de begge to kom ind. Okay, der bliver angrebet. Og så spørgsmålet så om, ja, godt spillet. Godt spillet, Harald. Det er nemlig bare en pick and pass. Han har allerede begravet en brik, så der er ikke så meget værdi i purity længere. Det er vigtigt at ikke blive ramt. Udmærket slag for Grønbæk. Han kommer ind med det samme og får endda lidt outfield control. Så Sten. Så skal vi altså have en 6'er. Nå, det er meget sjovt, at det er faktisk lidt bedre at spille 17-11. Ja, fordi hvis man spiller 17-8, så giver man jo Grønbæk gode 6'er, hvor han både stikker af med en brik, samtidig med at han hitter. Hvis man spiller
Ja, det er derfor, det er dårlig ryg, så det har været bedre at spille 7-4 med træeren. Ej, Sten misser. Jo. Nå, det er jo sådan et 2-punkt-spil her. Der har Sten desværre ikke så mange vinderchancer. Nej, det skulle have været 6-5. Ja, vil man lukke 3-punktet her og begrave en brik? Eller vil man bare spille pure? Okay, det er tæt. Ifølge XG. Jeg havde nok været tilbøjelig, så bare spille pure sådan der. Holde mine brikker i live. Problemet er jo med dobbeltblottet, det er jo, at der er jo nogle sekvenser, hvor vi får direkte skud her på direkten. Og så er vi jo lidt irriteret over, at vi har lagt blots ud i bordet. Og det er jo derfor, at det faktisk er lidt bedre at spille sådan her. Og begrave en brik. Jo, den er lovlig nok, Harald. Okay, de er meget tætte i værdi, så det gør ikke det helt store. Hvis du vidste det, Sten, så... Han bruger værdifuld timebank på noget, der er nærmest lige godt. Okay, han fandt da så i det mindste det optimale ryg. 6-3. Ej, et godt slag. Det var heldigt. Det skulle have været 6-4 eller 6-5. Dobbelt 6. Kan vi noget i ræset? Nej, vi kan ikke noget i ræset. Men vi får det mindste lukket bordet. Ej, det skulle være 6-4. Nå, han er tvunget til at løbe. Ja, Sten er bagud 15-4. Han har en 0,5% her. Han har 0,3%. Dobbelt 5. Ja, det er en gen. Det er en gen position. Nu må ikke Sten bare opgive. Jo, Sten sidder klar til at opgive. Ja, og der opgiver han. Jeg skulle bare lige se, om der, hvis der nu blev slået 2-1, så havde han stadig haft en teoretisk chance. Juliana Solte skriver, hvad siger tiden? Jamen, tiden siger jo, at de har 9 minutter tilbage for Stens timebank og 24 minutter tilbage i Haralds timebank. Nå, så går de på pause igen. Ja, Sten spiller 3,6 på trods af den dobbeltblonde, han lige tog der. Det var en svær position. Han ellers spillet godt i mange partier i træk, Sten. Og Harald, han spiller så nu 5,3. Så begge spillere konvergerer formentlig stadigvæk imod deres sande gennemsnit. Ja. Så hvad synes I om kampen indtil videre, venner? Lad mig se nogle kommentarer. Man kan jo eventuelt benytte pausen af lige at gå i køkkenet og fylde op, fylde kaffekoppen op. Anne-Marie Richardsen skriver, mega spændende. Ja, Michael Bo Hansen skriver, han tager den. Det er jo ikke for titlen, selvom han tager. Ja. Jonas Model spørger, tjekker du altid 3 ply eller 4 ply? Altså jo højere du tjekker, jo mere præcist bliver resultatet jo i gennemsnit, kan man sige. Så derfor så prøver jeg jo altid at tjekke så højt som muligt. Når det så er sagt, så gør det jo ikke det helt store. Altså 3 ply er jo allerede super skrab.
Så den fanger jo alle blonder. Det er jo også 3-ply-analysen, der de kører med. På Bagamon Galaxy. Så ja, det gør ikke det helt store. Der er nogen, der elsker at analysere super dybt på XG++ på alle ryg og sådan noget. Men det plejer jeg ikke at gøre. Jeg kører bare maksimalt XG+, hvis jeg analyserer kampe. Og så tager jeg måske lige de helt store beslutninger, og så kører jeg en plus plus på dem. Ja. Og så skriver Henrik Bjerring: det ligner jo rigtig meget en endnu større finale med alt at vinde for begge. Ja, det gør det. Harald er to væk. Hov, jeg ser her på XG-filen, at faktisk så hedder han ikke Harald, men han hedder Harold. Hvilket faktisk også giver meget mere mening, eftersom han er tysker. Jeg var lidt forvirret over hans navn, Harald. Dansk vikingnavn. Men han hedder så Harold. Okay, Harold Johanni. Ja, så det er jeg ked af, at jeg har udtalt Harolds navn forkert hele vejen igennem. Men bedre sent end aldrig. Og Harold sidder klar igen. Han er oppe på duberne. Han er nok rigtig godt tilfreds. Og så skriver Model: tiden står på uret, smiley. Og så skriver Juliana: det jeg mente med tiden var, hvad betyder det relativt? Modstanderen har 3 gange så meget tid. Betyder det noget i denne fase? Godt spørgsmål. Altså, Sten han har stadigvæk 9 minutter tilbage. Så det burde ikke være nok til, at han kommer i tidsproblemer. Han skal selvfølgelig ikke brænde alt for meget tid af, det er klart. Men han er så erfaren, så det burde ikke være det helt store problem. Og så er modstanderen jo også kun 2 point væk, så kampen kan jo være slut når som helst. Når der er ellers nogle kommentarer på kampen her, mens vi sidder og venter. Model skriver, det betyder intet med tiden for disse spillere. Ja, jo. Ja, altså. Vi ser jo tit stormestre komme i tidsproblemer, og så er man jo meget mere tilbøjelig til at lave blunders, når man er i tidsproblemer. Det er jo ikke sådan, at de kommer til at tage på grund af tiden, men de kommer måske til at have en større chance for at lave blunders. Så tiden kan altid godt spille en rolle. Og jeg fik lige en voice message fra Tom van der Kasch fra Holland. Jeg tror nok det var noget med den døde fugl jeg har i min pejs. Yes, hello Mark. This is Tom van der Kasch from Holland. Thanks a lot for streaming on the Cyprus match with the Steen and the Harald. I just heard your comments. You had the problem with the bird in the chimney. It's a dead bird in the chimney. Actually, in Holland, we have a really good technique for taking out the dead birds in the chimney. It's what you do is you take a long stick and just poke it down.
It's quite simple, actually. You don't know it. It can be solved with a simple method, but trust me, it works. All you have to do is find the big stick, and I'm sure you have a big stick lying around somewhere, or otherwise you can go and ask your neighbor for big stick to poke down a dead bird. Anyways, I just shout out from the Kinderloop in Holland, give you some good advice, and have a good stream commentary. Mange tak til Tom van der Cash. Det var et rigtig godt tip. Jeg tror måske, jeg får problemer med at finde så lang en stik. Thank you very much, Tom, for the advice with my dead bird in the chimney. I'll see if I can find a big stick, even though it's probably going to be a little bit difficult. Nå, okay, så er vi tilbage. Mangler 2, mangler 12. Undskyld, mangler 13. Så det er en hård en for Sten Grønbæk, den her. Lad os se en gang, om han kan præstere noget mirakuløst. Okay, ja, det er 4'eren. Okay, han vidste godt, man skulle hit med 4'eren. Og så skal man så splitte med 3'eren. Godt spillet, Sten. Det er nærmest et åbningsryk. Ja, den kunne han selvfølgelig også godt finde ud af at spille. Harold. 6-3. Ja. Jo. Udmærket. Au, et godt slag han slår der. Fantastisk slag. Dobbelt 6. Ej, får du ikke holde op. Det er jo for vildt. Det er jo for vildt, så heldig han er. Nu gør min hund. Rolig. Ja. Nogen tager elevatoren i opgangen, så står den og gør elevatoren. Ja, det er som om man ikke ved, at han bare skal spille den sidste 6 ud. Jo, det vidste han godt, det fandt han ud af der. Altså, du vinder så meget mere spil ved bare at spille pure. Det er ikke den rigtige strategi at begynde at blitse der. Okay, han dobler. Er den ikke for god til at doble? Jeg tror, den er alt for god. Det er et no double take. Og Sten passer den. Det er sjovt. Sten havde præcis samme intuition som mig. Altså, jeg havde nok brugt noget tid, hvis jeg sad over brættet, til at prøve at tænke. Fordi at jeg tænkte, om den er da for god til at doble den der. Men ved den her score, så er det faktisk et no double take. Den var ikke for god til at doble, og det var faktisk et take. Og det var faktisk desværre en stor fejl. En stor blunder for Sten at passe den der cube. Igen, den var sgu svær. Altså, match cubes med så skæve score. Men jeg synes, Sten begik den fejl, at han ikke tænkte mere over den. Han var meget sikker i sin sag. Og han havde desværre samme intuition, som jeg havde, nemlig at den var for god til at doble. Nå, det var en meget sjov position. Øv. Okay, vi har nogle kommentarer her, at Thomas Johansen skriver, at det var et dejligt tip for Tom van der Cash, og Jonas Model skriver, bare tænd godt, rigtig godt op i pejlen. Så får jeg grillet død fugl. Og hun, Juliana skriver, at hunden er utilfreds over pas 6. Ja. René skriver, at din hund kan fange fuglen, den kan simpelthen ikke komme derop. Det er et meget smalt lille rør, den er fanget i. Nå, 6-4 til Harold Johani. Jonas Madel skriver, sidste uge havde vi en spiller, der spillede ca. 25 PR, der var bagud 13-0-17 og vandt 17-14. Okay, meget vildt. Sten, han er ligeglad med selv at vinde gammeren, men han er også ligeglad med at tage gammeren. Så faktisk, så godt spillet, Sten.
Det var fint spillet. Så bliver et punktet lavet, så vil Sten gerne ind og ankre op. Ja, det er jo Crawford game her, så vi kan ikke doble. Han kommer ind på træeren, og så spørgsmålet så, hvordan man spiller den bedste sekser. Det er den inferiøre sekser, Sten. På grund af, at du ikke har connectivity, og du kan duplikere firene, hvis du har spillet 22-16. Aha, den skal han lige kigge på, den der, for der er altså et værdigt alternativ. Nemlig non-hit-varianten. Lav 18-punktet. Ja, han ser den ikke. Den er også lidt svær at finde for et menneske. Altså, jeg havde nok fundet den, må jeg ærligt indrømme. Fordi han er jo fuldstændig bedøvende ligeglad med at vinde gammon. Og ved at lave 18-punktet, så neutraliserer man jo alle modstanderens offensive spilplaner. Det var en god dobbelt femmer, det der, Sten Grønbæk. Hvordan søren spiller man den? Jonas Model har en god kommentar her, at det er meget få stillinger, der er et pas ved den score. Ja, det giver dig ret i, Jonas. Okay, så der er to topvarianter her. Så han er kommet ind, og han er hittet. Det er, ja, det indeholder begge topvarianter. Og så er spørgsmålet, hvordan man spiller de sidste to. Den er altså ikke nem. Jeg havde nok bare spillet 23-13. Men det var fint spillet, Grønbæk. Nå, han rammer desværre, og der skal han jo selvfølgelig ikke blitze her. Han skal spille 14-8. Der er ingen værdi i at lave et blitztryk her. Godt spillet. 6-1. Ej, det er en dyr dans. Kan vide, hvad Stens PR kom op i nu her efter det pas, der han lige lavede? Den er nok omkring 4,0. Måske lidt over. Og ser vi et punktskifte her? Ja, det skal vi faktisk. Det er meget sjovt. Prøv at tjekke, at punktskiftet er faktisk bedre for 4 ply. Man kan spille 3 brikker til 2 punkter og bare blitz den. Fordi når man spiller det ryk, som han gjorde, okay, nu skal han selvfølgelig punktskifte, så giver man jo Sten chancen for at ankre op. Og lige snart Sten ankrer op, jamen, så har han jo et ankerspil. Juliana skriver, ham Harald rammer os, altså alt. Har vi overhovedet set ham danse? Vi har ikke set særlig meget, særlig mange terningsekvenser, som har været i hans disfavør i den her kamp. Ja, det er nok det. Og Sten ligger nu i 4,3, og det der faktisk, ja, han skal selvfølgelig lukke ham ud. Nå, så er close out. Ja, Sten er død. Sten er død. Ja, der er en træer. Og hvis Sten han sad og så med her, så ville han være endnu mere irriteret over, at han ikke får lov til at rykke flere ryk i det her parti, fordi at så kunne han lige spille sin error rate lidt ned. Men altså, det gør han jo nok ikke. Ja, faktisk så tror jeg ikke engang, at Harald er specielt begejstret for og hit så mange brikker. Men der var ikke lige andre varianter her med den 5-1'er der. Han skulle jo hoppe ud med 5'eren. Han kunne ikke blive stående og give sig selv en dårlig 3'er og begrave spærbrikker. Den er lidt grim, den der. Den kan jeg ikke lide, det ryk han spillede der. Men det koster selvfølgelig ikke så meget, fordi han står så godt uanset hvad han gør. Det var bare lidt mærkeligt spillet. Ja, du skal clear bagfra her, Harald. Yes, det vidste han godt. Og Inja fører 2-0 i kamp 2. Good news. Og han skal gøre alt, hvad han kan for at clear bagfra her. Yes, det er nemlig rigtigt. Godt spillet.
det er fint nok, Sten danser lidt. Stens eneste chance, det er jo at komme ind og ramme. Ja, der bliver clearet bagfra, det er også korrekt. Sten danser, det er fint nok, Sten. Det er udmærket, fordi skuddet skal jo komme fra trepunktet af. Ej, det var en god etter, fordi nu har han et lige antal på trepunktet. Så han kommer ikke til at give nogen skud. Ja, det var faktisk okay det der, fordi så er der en lille åbning, hvis nu han slår et dobbeltslag næste gang. En dobbeltslag, eller det mindste to høje. Ja, der er to høje. Vi har muligheden næste gang, hvis der kommer en, noget, der ikke har en etter. Og det er faktisk ganske fint at komme ind med to brikker her, fordi så er han det hele inde, hvis han skulle få. Han får skuddet, så er det altså nu, Sten. Det vil være et vildt comeback. Men du skal ramme den her. Nej. Okay. Ja, der røg Stens første liv, eller hans næst sidste liv. Og nu er vi altså ude i en 9-pointer, hvor at de har et point hver, et liv hver. Og error rates ser vi ned til højre. 5,7 til Harold Johanni og 4,3 til Sten. Jeg kender som sagt ikke Harolds niveau. Jeg vil tro, at begge spillere formentlig er en lille smule skuffet over error rate. 4,3 er over Stens gennemsnit, helt klart. Han ligger plejer at ligge omkring 3,5. Måske endda bedre. Så det er nok lidt skuffende for Sten. Jeg synes også, han lige... Altså, jeg synes godt, jeg kunne se Stens verdensklasseniveau i mange af spillene. Men han manglede lige den der skarphed. Ja, jeg ved ikke, om det var... Måske er han lidt træt, eller han ikke lige kunne koncentrere sig 100%. Men det var som om, der lige manglede den der skarphed. Hvad synes I om Stens præstation? Er I tilfredse med 4,3? Er I tilfredse med de fejl, han lavede? Jeg ved ikke, om I har set med hele kampen. Det må I gerne skrive i chatten. Så skriver Marianne Bak i Facebook-chatten. Velkommen til, Marianne. Ja, de spiller. Jeg går ud fra, at de går i gang med det samme. At de bare lige tager en kort pause. Jeg sender lige en besked til Michael Vejle. René Andersen skriver, jeg håber, Sten får en lang pause, minimum 30 minutter. Ej, det håber jeg ikke. Det bliver hårdt at sidde her og fylde det, der er, ud i 30 minutter. Jeg sender lige en besked til Michael Vejle. Ønsker, at han siger, jeg skriver til Michael Vejle, han skal ønske Sten Grønbæk held og lykke. Det var imponerende, så heldig han var faktisk. Ja, en log rate på 13,5. Det er imponerende høj log rate til Harold. Det var ret vildt. Ja, han startede lidt svagt ud, synes jeg. Harold fik så spillet sig lidt op, og så lavede han igen lidt tjuske fejl. Ja, altså jeg er jo ikke super imponeret over Harold Johannes niveau. Må jeg sige. Men altså, man kan jo godt se, at han godt kan spille backgammon. Og han er da helt sikkert en god spiller. Og jeg tror også, at han er lidt skuffet over at spille 5,7, hvis jeg skal være ærlig. Men vi kan se bare her på antallet af checkerplay fejls, de laver. Så laver Sten jo markant færre checkerplay fejl. Nå, så fik vi lige lidt reklame ind her fra Montenegro i den 14. til 19. april. Jeg regner faktisk med selv at tage afsted og spille den turnering. Det er en super fed turnering. Montenegro i foråret her i april er vanvittigt fedt. Rigtig god mad, flot natur, godt hotel. All in all en rigtig god turnering. Og så er det Arda, der kører den.
en af mine yndlingsturneringsledere. Så der regner jeg med selv at tage hen og spille. Så sender vi lige lidt reklame videre til Merit. Så skal I også huske at se med til februar i Gibraltar, hvor vi spiller UBC 2020 Contender Tournament. Og det er Ultimate Backgammon Championship kandidatturneringen, hvor at vinderen af den turnering skal spille mod Mochi i titelkampen næste sommer. Og det bliver altså en hardcore turnering. Det er nok den hårdeste turnering at vinde nogensinde, tror jeg. Indtil videre har vi 27 opmeldinger fra, man skal jo være Grandmaster eller Giant, top 32 på Giant-listen. Så det kvalificerer cirka mellem 66 og 70 spillere worldwide. Og der er allerede 27 ud af de 70, der har meldt sin ankomst. Så det bliver altså, jeg tror det bliver den hårdeste turnering nogensinde, især med det format der spilles. Der spilles jo 1 point for PR win og 1 point for match win. Og så bliver der spillet, formatet bliver således at alle spillere spiller 6 kampe på dag 1, den 4. februar. Og så går kun nok cirka en tredjedel af feltet videre til dag 2. Og så bliver der spillet 6 kampe igen. Alle mod alle, ikke alle mod alle, men tilfældige modstandere, hvor man samler point. Og så er det top 4, der går videre til Final 4 efter dag 2, som er den 5. februar. Og der bliver Final 4 kampene, de bliver så spillet løbende sammen med Gibraltar-turneringen. Så når vi kan se her, jeg læser lige nogle af jeres kommentarer. Gert K. Nielsen skriver, log rate 13,7, det er 13 gratis point til Harald. Ja, det er ret vildt. Kun Sten gør andet. Og så skriver Marianne Bak, i tak, må vist have dine bøger frem igen. Ja, det er en god idé, Marianne. René Andersen, hehe, vi overlever Mark, men Sten er der slået helt ud lige nu. Han skal da lige have en ordentlig puster, så han kan vinde den sidste kamp. Jonas Model skriver, jeg er ligeglad med tallet, men der er nogle mærkelige store fejl. Og René Andersen skriver, jo tak Mark, for os alle sammen. Masser af firekløver til Sten Grønbæk fra Marianne Bak. Og Jonas Model skriver, men tak Mark, du er super. Og grundlæggende fejl, han har lavet. Ja, jo tak Jonas. Carsten Kruse skriver, hvor lang tid går der til næste kamp? Og så skriver Martin Hermansen, 30 minutter. Og så svarer Mori Kakado, final match finished. Det kan være, I lige skulle skrive en besked til ham, Mori, der, at det kan jeg også gøre. Okay, der kom René Andersen mig lige forkøbet. Er det virkelig 30 minutter? Ved du det, Martin Hermansen, at det er 30 minutter? Eller er det bare noget, du skriver og tror? Vi kan lige prøve at ringe op, nogen op dernede og få det bekræftet. Jeg prøver at ringe Michael Vejle op, den tidligere landstræner. Vi hører, om han tager telefonen. Han tager den ikke. Nå. Jeg prøver at komme igennem til nogle andre dernede fra, som kan give os nogle opmeldinger om, hvor lang tid vi skal vente. Fejl. Nå ja, så kan jeg gøre sådan her, så kan jeg se, så kan jeg lige se her, jeg skal nok lade være med, at jeg skal nok gøre det full screen igen, når vi kører, men nu ser jeg lige her, så kan jeg se jeres kommentarer her. Nå nej, undskyld, det er da ikke
Det er da ikke. Ah. Det er jo selvfølgelig Merit Parks Hotel stream, jeg sidder og kigger på her. Det er jo ikke vores egen stream. Okay. Ja. Jeg tror vi har flere likes end de har. Hvor mange likes har vi her på den danske kanal? Og Martin Hermansen skriver ja, det er bekræftet. Carsten Kruse skriver interesting stream for next 30 minutes then. Ej, ved I hvad? Ej, jeg har en idé. Jeg har en idé til den danske stream. Vi går altså på vi går på Gamma Galaxy's YouTube kanal. Og så fyrer vi lige lidt af. Det går lidt langsomt. Vi kan spille lidt klip her fra... hvad skal vi spille klip fra? Hvad skal vi spille klip fra? Trykker lige på Gamma Galaxy's YouTube kanal her. Videos. Vi kan spille lidt ja, Ramesh. Vi får lige lidt Ramesh. Og men så skal jeg lige gøre noget her. Skal lige gøre sådan her. Det er en oldie but goodie, hvis I ikke allerede selv har set den. Det er fra en super jackpot kamp i Monte Carlo. Og der var vi så heldige at have Ramesh Balakrishnan, den indiske stormester, med på kommentatorsporet. Første gang han gjorde sin visit til nogle af de store internationale turneringer. Og han var så med til at kommentere her. Så vi kan lige... we can start, we can see a little bit. Yeah, this is the round of 16 in the Super Jackpot. And we have the very experienced world champion of 1989, Joe Russell from America, playing against the very strong Norwegian player Dagfinn Snarheim. Yeah, and the score is now 7-6 for Joe. And it's an 11-point match in the round of 16. So, I have a very special co-commentator here with me today. It's the number one ranked backgammon player from India. His name is Ramesh Balakrishnan. Welcome, Ramesh. Nice to have you here. Well, hello, Mark. Thank you for having me. Yeah, well, it's our pleasure. So, I met you on a travel some years ago, and it was in India, and I think it was in by the beaches of Goa. And I noticed a beautiful prime versus prime position that you were playing. Yes, yes, yes. I remember that moment very clearly. So why don't you tell us a little bit about yourself, Ramesh? Well, like you said, we met in India by the rivers of Goa. And I remember we were playing. I was playing a match against some unknown player. But I was really appreciative of that moment in time because you walked by in the exact good moment to experience my great play. I was playing maybe at the time 1.2 average, and I still am. Well, that's amazing. I mean, that's like twice as good as Mochy. Thank you, thank you. Yeah, yeah. But I'm undiscovered by the backgammon community. It's very... But I guess it's because of the ban of the BMAP of India, right? Oh, yes, that's true, that's true. The scandal? It's a bad story for the whole Indian backgammon community. It's the story is we got a suspension from the BMAP. Because I'm not very proud of this, but it was because of child labor. We were using children to transcribe backgammon matches for us, and it was illegal. You know, it's not legal to use child labor, and we can learn from our mistakes, you know. Yeah. You know, so I would, sorry for interrupting, but I would like to use this opportunity to reach out my hands and say to the whole backgammon community, please invite us back to the BMAP
please. I mean, I don't know what to do if we cannot join the BMAP again. We were there before, but, you know, please yes. Take us back. I'll try to get a word in. Yeah, I don't think it's very... What is happening right now is Mark is maybe laughing about my study, and maybe we should cut the broadcast if you cannot return to your series. Oh, I'm sorry. No, I'm dead serious. Try to respect me, right? Okay. I'm sorry. Thank you. I respect you highly as a player because I know you are almost as good as me. Yeah, and so now... It's okay. Now you can do it. It's okay, Mark. This is... Classic. This is a classic mutual holy game. Maybe we should try and interrupt this broadcast just for a second. I think Mark needs to gather his emotions. He's laughing at me right now into my face. What we do in India. This is not what we do in India. No, it's sorry, it's not a joke. Urs is right. It's just a joke. It's just something other. Like we have a joke going on, and something just triggered me here. Ah, okay. So I forgive you. So this is Joe Russell to play the four. Is it 4-1 or is it 4-2 here? It's, let me move closer. I need to take a look. Yeah. I need to be able to see the dice before I can comment. So this is a 3-1. 3-1 for Backfin. Yes. Classic move. He make the 3-point, yeah. But did you notice that Joe Russell has the 5-point slotted? What does that mean? So that's when you put a checker on an open point in hopes of making that point. Yes, but yeah. What is the 5-point? That's the number 5-point on the board in your inner board. Ah, but we call it something else in India. Really? Yes. So what do you call it? It's a Delhi point. A Delhi point? Yes, that's what, because we call it the Delhi point because that's where we usually go to meet our friends. When, you know, late in the evening, me and the boys, we like to hang out. We say we go meet to the Delhi point. Okay. It's just an easier way to remember. It's an important point. But what do you call the 4-point then? The 4-point, it has no name. Is it the point with no name? There is no 4-point. But you do play the backgammon in India with the same rules, right? Yes, but we try to ignore the 4-point because the Delhi point is the most important point. Ah, okay. Okay. If you can say the 4-point is the second best point. Okay. Yeah. Okay. So now Joe is coming out with a 4. He's ahead in the race, obviously, so he preferred to minimize contact and grabs hold of the 16 point rather than the 20 point. Yes. Now we see the aggressive hit from Dagheim. He hits on his Delhi point. Ah, that's true. I would have done the same. I would have done the same, exactly the same I would have done. I think it was a good move. Yes. Yeah, it's a double 5 from Joe Russell. It's a funny name, Dagfinn. Yeah, I mean, the Norwegians, they have some strange names. They have very strange names. Yeah. We would not know what to say if he was presenting his name in India. You'd be like, what is this guy's name? Yeah. I'm sorry, we should talk about the game. Yes. Sorry. This is a very big moment in the match. Joe Russell just rolled a double 5. Double 5. It's a super strong roll. He entered with a hit. Now he brings a builder down to the 10 point. And and that's the builder to the 8 point. It's very, very good. Very strong play to have builder. So, Ramesh, usually what's your... Do you have like a preferred style of play? Are you a pure player? Do you like to play the blitz? I like to play extremely fast. The first chance I get, I remove my checkers so fast my opponent cannot even see them. I try to move so fast. And then there's a double pass. He passes the cube. I didn't see it. It was so fast. So maybe he learned that move from playing in India. I cannot... exclude that possibility that he went to India, maybe to learn from a good player. Yeah, but you have two huge tournament wins.
That's true. You told me. From where was it? It was back in actually I'm the two-time back-to-back 1983, 1984 New Delhi backgammon champion. Okay, but that was a huge tournament, right? Since it is very, very good tournament actually. It's very good. I remember a lot of big Indian players come to the tournament, and but of course they were no match for me. I mean, you know, I won it twice in a row. It was quite an amazing feat. Yeah. Okay. So here at the World Championship this year, we have 188 players playing in the championship division. That's amazing. How many players did you have in the? We were at least 50 times that amount. That's why it was a big tournament, I can tell you. It was very big. And that's why I once again want to open my arms to the backgammon community. Please invite us back to the BMAP. We have so many strong players in India. Come on. But of course, this should not all be about me complaining. Let's talk about the game. I'll try to contact the BMAP. Oh, can you do that for me after the game, maybe? That would be very good. Okay. Let's see if we can get you on that list. Thank you. So Dakvin has a 4-1. Good play, Dakvin. He wants to build that 9 point as part of his outer prime. 5-2, two checkers down. He could have come out with a 5, actually. Could have come out with a 5. Yes. And there's a double 3. Wow, that's a strong goal. Makes he's a building a prime now. Yes. So he wants to make... that's also a good roll from Joe. Very strong roll. This is a classic prime versus prime position. Yes, and you know what we call it in India when there's a hole in the prime? No. We just call it a hole in the prime. Okay. We try not to complicate things. Yeah, okay. So that's a 5-4 for Joe Russell. Ooh, that's... No, sorry. Dakvin was considering to cube here. What's that? A 4-1? Yeah, he's got a split. Wow. This is a beautiful prime versus prime position. It's very dangerous now for Joe. Yeah. Maybe. Yeah, good shot. Good shot, Joe. But the thing is that he has to find a way to get Dakvin to crunch this prime. Yeah, Dakvin stops up. He takes a sip of his cup. I think this is a good cube. He's trailing in the match 5 away, 3 away. What is he drinking? I think it's just water, you know, he's Norwegian. Just water? Is that typical Norwegian? To drink water in the tournament? I mean, it looks like a transparent liquid, you know? So, unless... It could be anything. It could. But maybe that's not relevant for the game. No, I think we should try to focus on the game here because it's a big decision for... I think perhaps he's rolling on too good here. Yeah. He's 5 away. It seems like such a big pass. I hope they don't play on the leather board. Actually, Ramesh, this is actually... Please tell me it's not leather. This is the custom-made Jeffrey Parker. It's the most fancy board in the world. But what is the material they play on? It's real leather. It's not artificial leather. It's like real handmade leather. Do not tell me that it's made leather made from cow. Please tell me that this board is not made from leather, made from a cow. This is not funny. It is. I'm sorry to say, Ramesh, but this is a true leather board. I don't know what to say. Cows in India are holy. But are you telling me they took a cow and killed a cow and took its skin and turned it into a leather board on which they are playing backgammon for fun? Perhaps please tell me this is not true. Perhaps it was a sick cow. It does not matter if the cow is sick or not. The cow is holy. Okay. Sorry to disappoint you there, Ramesh. But Dakvin is, he's winning this game. He has the 6 prime. It's way too good. Joe Russell is crunching. This looks like, perhaps it's like a, it,
could be an undoubled gammon here for Dagfinn. Now he's trying to get that other checker. There it is. That's the number two checker. So he now he has two checkers behind a six prime. Sorry, Mark. I have to get used to this. They're playing on a cow. I'm sorry, audience. I honestly have to go now. You really couldn't take it after we discovered that they were playing on a leather board? If I knew that they played on dead cows, I would not have come to this. Okay. Well, Ramesh... I have to go now. Okay. This is a disgrace. I cannot... Okay. My family is very religious. We cannot accept this. We don't have to say. Okay. So, Ramesh... I don't know what to say. I mean, we have to get this stream going. It's a very important match. It's last 16 in the Super Jackpot. That's my phone. I'm sorry. I'm just looking for the phone. Where is the goddamn phone? Ramesh, we're... There it is. I have to take this call. Yes, please. Yes. Trying to do a commentary here. Yes, hello? No, I'm doing a commentary. Yes, it's a commentary for backgammon. No, I cannot do that. Ramesh, I'm sitting with a... Could you go outside, please? Yes, sorry, 2 seconds. Someone is talking to me. Yeah, I mean, could you please go outside? We're in the middle of a stream here. I'm sorry. He says I need to go outside because we are in the middle of a stream. Yes. No, he's a good player. He's not as good as me, but I agreed to do this commentary. Yeah. Yeah. Ramesh, could you please step outside? I have to go now. I have to go. I will step outside for a second. Okay. Yeah. Don't play on dead cows. Jesus Christ. I don't know what to say. I'm still a bit shook up. So Dagfinn is in a good position. He's trying to win the gammon, undoubled gammon. And he's just taking in his checkers here, bearing in. Usually the strategy against the ace point game is you need to clear from the rear. And so he's just trying to put a good spare checker distribution here. Try to avoid leaving himself any bad numbers. Joe is already crunched his front position, so it looks really bad. Francisco Dominguez says, please invite him back. I mean, I've never had a commentary like this. This Indian guy who doesn't like to play on leather boats. And... The Delhi point. That's a good one. I'll try to use that one. Joe really needs to try to get off the gammon here. It's not going to be a backgammon. It's going to be easy. Just two more checkers. I'll see if I can get another commentary on in a moment. The problem is that most of the good players are either playing or already sleeping at this point, trying to get ready for tomorrow. So I'm trying to get someone in. One moment, let me just go outside and see if I can get the next commentator to come. Okay, venner. Der er nogen, der skriver noget genialt i chatten. Om der er nogen, der har link til Intermediate-finalen. Er der nogen, der har det? Så må jeg gerne lige sende det i chatten. Det er jo genialt. Jeg kan prøve at finde det. Vi skal jo gerne med et part. Med et park. Nej, der er det her. Måske det den her.
Nej. Hvad kommer jeg til at trykke på? Nej. Eller hvad? Jo. Sejt. Det er intermediate finalen med Inya Myhr. Wow, og perfekt timing. Vi kommer lige ind til DMP'en. Super sejt. Kom så, Inya. 6-4. Ja. Ja, yeah, det synes jeg er fint spillet. 6-2. Ej, den hitter desværre. Okay, det er lidt et problem, at hun har en brik nede på et punkt allerede. Hun er kommet lidt skidt fra start i det her spil. Men altså, det er jo stadig tidligt i spillet. Der kan ske mange ting endnu. Ja, Pelle Stenberg. Er der nogen, der ved, hvor Pelle Stenberg kommer fra? Så må I gerne skrive det i chatten. Og I må også gerne lige skrive til jeres venner, at intermediate-finalen bliver vist nu. Her på streamen. Kom så, Inya. Det er et godt slag, det der. Double 2. Der kan hun gøre mange gode ting med det slag. Ja. Yeah. Jeg kan egentlig meget godt lide det, ikke? So welcome back. Jeg muter lige for den engelske kommentator. 3-1. Jeg tror, det rigtige ryg er at lave 11 punktet her for modstanderen. Pelle. Hvis der er nogen, der ved, hvor at Pelle er fra, så må I meget gerne lige skrive det i kommentatorsbordet. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig hørt om Pelle Stenberg, men det lyder meget dansk. Altså, hvis det er to danskere, der sidder og spiller mod hinanden her. Jeg sidder og hæver på Inya, fordi jeg kender Inya. Men det kan jo være, at Pelle også er dansker. Det var et godt slag for Inya, det der. 3-1, okay. Altså, indtil jeg har fået bekræftet, om Pelle han er dansker, så sidder jeg altså og hæver på Inya. Så det var desværre uheldigt, hun blev ramt med 3-1. Jeg tror, du skal hitte løs her, Inya, faktisk. Du er ligeglad med at tage gammeren, jo. Man kan jo lave det gyldne punkt, men... ja. Okay, de siger, at det lagger ret meget, streamingen. Ja. Jeg ved ikke, om det er mig, der gør noget. Jeg kan lige prøve at gøre... Jeg prøver lige... Det kan være, der er et eller andet. Nå, nu ved jeg hvorfor. Det er fordi, den her også kører. Jeg gemmer lige det her link. Og så lukker jeg den her ned. Jeg tror, jeg har løst lag-problemet nu. Jeg tror, at jeg har løst lagging-problemet. Og så skal vi lige up to date. 4-1. Jeg kan se, at Inya, hun spillede den rigtige 4-5'er. Godt spillet, Inya. Hun kom ud og hittede. Og så vil hun gerne ramme. Det gør hun. Stærkt slag. Yes. Og hun har fået lavet negle, kan vi se. Det var altid godt, når kvinder har lavet deres negle. Så de er smukke og fine. Det er jo noget, vi ikke rigtig benytter os af som mand. Neglelak. Heldigvis. Vi har det noget nemmere. Og så skriver René Andersen... Lag, ja, det er helt rådende der. Og Jonas Modell, det kan vel ikke være andet end fra Sverige. Og så skriver René Andersen, det er ikke dig, Mark, det er fra Merit. Åh, er det rigtigt? Jeg synes, jeg ser det, jeg tror, det er mig, fordi jeg synes, jeg ser det uden lag her. Har jeg virkelig ikke fået løst lag-problemet? Ja, det er altså mig, der, det er min maskine her, der lagger. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg troede, det var, fordi jeg havde to streams kørende. Jeg prøver lige at logge ned. Nå, jeg har faktisk ret mange kørende. Det er nok derfor, jeg har for mange streams kørende. Lad os prøve at se nu, om det er løst. Jeg tror, lagging er løst nu. Nej, jeg kan ikke så godt lide den to og Inya. Jeg kan måske bedre lide noget andet. Fordi du opgiver kontakt. Du gør det lidt nemmere. Ja, nu kan han jo spille en 4 ned bagved. Men jeg tror, at Pelle skal spille 4'eren fra 15 til 11 her. Det tror jeg er det rigtige ryg.
Kan hun ramme? Ja, det kan hun. Det er et godt slag egentlig, at du rammer. Yes, hun har set det. Hun har set det. Okay, så min stemme, jeg prøver lige at opdatere. Ej. Jeg prøver at opdatere YouTube her. Det kan være, det er det, der er problemet. Eller også skal jeg lige restarte et eller andet. Det er lidt svært nogle gange, når man kører OBS i så lang tid. Jeg prøver lige at gå til OBS her. Ja, jeg kan godt se, det lagger her. Det var da irriterende. Jeg får sådan en eller anden besked om, det ikke lagger. Nå, ej, det er jeg ked af, venner. Jeg tror, vi prøver at restart. Jeg prøver lige at... Ja. Jeg prøver lige at trykke end stream og starte den op igen. Nej, det er for risikabelt. Vi bliver nødt til lige at køre den laggen ud her, mens Inja spiller. Det er for spændende. Og så prøver vi lige at fikse det ind til den nye store finale med Grønbæk. Så vi må lige klare en lagging. Ja, Inja Myrs kamp, som desværre lagger lidt. Jeg synes, hun har spillet rigtig godt i det her parti, Inja Myr, må jeg sige. Jeg tror faktisk ikke. Jo, hun havde lige en enkelt ryg, jeg ikke kunne lide, hvor hun spillede en 2 og frem fra 23 til 24. Okay, jeg prøver lige at trykke stop og start stream.